Velkommen til byrådsmøde. Velkommen til tilhørende. Velkommen til seerne på TV Ishøj. Og til mødet i dag er der vi fuldtallige, men i stedet for Charlotte Jørgensen møder Rune Steinfeldt, Dansk Folkeparti, og i stedet for Niels Borg møder Kalby Yüksel, Socialistisk Folkeparti. Og inden vi så går i gang med de sager, der er på, så er der spørgetid, og jeg vil spørge tilhørende, om der er spørgsmål. Det er ikke tilfældet, så går vi i gang. Den næste sag er bare det, jeg lige har fortalt, at der er indkaldt supplanter til det her møde. Og jeg kan lige sige, at fremover reglerne er jo ændret i den kommunale styrelseslov, også for indkaldelse af supplanter. Det er så de enkelte grupper, der afgør, hvis de har fået afbud ind, om de indkalder supplanter. Det kan man godt gøre i dag, også til de almindelige byrådsmøder. Nej, men så indkalder vi også supplanten Rune med det samme. Det er du er velkommen. Og så er alle omkring bordet. Tak. Vi tager fat på sag 210, og den hedder forslag til budget og budgetoverslagsårene. Det er budget 16 og årene 17-19. Ifølge styrelsesloven så skal økonomi- og planudvalget udarbejde forslag til kommunens årsbudget for det kommende budgetår, således at årsbudgettet kan vedtages i byrådet senest den 15. oktober. Forslaget skal ledsages af budgetoverslag for budgetårene 17, 18 og 19. Budgetforslaget er første behandlet i byrådet den 24. august 2015. Budgetforslaget 16-19, som skal andenbehandles af udarbejde med udgangspunkt i budgetstatus på byrådets budgetseminar den 2. september 2015. Og i forhold til første behandlingsforslag så bemærkes følgende, at de stående udvalg har behandlet budgetforslaget, der ligger og fremlægges udvalgenes indstillinger, at afklarede elementer i lov- og cirkulæreprogrammet er fordelt, at ændringer efter første behandlingsforslaget er indarbejdet, bilag fremlægges, at forslaget til budgetforlig fremlægges på mødet, at forslaget er indarbejdet i budgetmateriale, og det er underskrevet af samtlige partier. Med disse ændringer udgør det samlede driftsbudget i 16 1.628.000.000, hvoraf serviceudgifterne udgør 1.163.000.000. Anlægsbudgettet udgør 37,9 millioner i 16, og det samlede, den samlede balance, bruttobudgettet, som vi kalder det, udgør 2 milliarder 268 millioner kroner i 16. Og med disse ændringer så udgør det samlede driftsbudget i 16 1 milliard 628 millioner, hvoraf serviceudgifterne udgør 1 milliard 163 millioner. Anlægsbudgettet udgør 37,9 millioner i 16, og det samlede var altså 2 milliarder 268 millioner. Og i henhold til styrelsesloven, så skal der være balance mellem udgifter og indtægter i budgetåret og overslagsårene, og det fremlagte budgetforslag afbalanceres over kassebeholdningen. Økonomi- og planudvalget indstiller, at det statsgaranterede udskrivningsgrundlag for personskat anvendes, og at forslaget til budget 16 og budgetoverslag 17-19 godkendes, i det der samtidig meddeles bevilling i henhold til bevillingsoversigten med undtagelse af anlæg, med de bindinger, der i bemærkningerne er gjort på de enkelte, til de enkelte poster. Der meddeles samtidig anlægsbevilling til de med stjerne markerede anlæg på investeringsoversigten. Vi kan så konstatere i dag, her den 6. oktober, som så også i Ishøj er en af årets milepæle, nemlig vedtagelsen af budgettet for næste år, selvfølgelig også overslagsårene, og det er jo så et udtryk for de politiske prioriteringer, som byrådet har fastsat for kommunen. Så i aften er vi så nået til denne milepæl. Vi skal så godkende budgettet for 16 med overslagsårene. Da vi startede op på budgetprocedurerne
processen, så kunne vi jo forudses, at det ville blive meget vanskeligere for enderne til at nå sammen, uden at der skulle ske besparelser. Der var usikkerhed om, hvordan aftalen om kommunernes økonomi mellem KL og regeringen ville lande, og hvor hård den ville være for kommunerne. Og midt i det hele, så kom der så et folketingsvalg, som resulterede i et regeringsskifte. Og på grund af valget kom økonomiaftalen først i hus i juli måned, så budgetprocessen blev anderledes, end vi plejer at have den. Men vi er dog kommet i mål. Vi har i fuld enighed partierne imellem fundet de nødvendige besparelser, men samtidig fundet plads til nye tiltag. Så jeg vil starte med at takke byrådets medlemmer for de gode snakke, der har været, som vi har haft omkring budgettet. Der er fremkommet gode synspunkter, og det hele har jo resulteret i, at alle partier står bag budgetforliget. Og det er jo et 8. år i træk, at et enige byråd bakker op om budgettet. Så stort tak for det. Stort tak til administrationen for et godt stykke arbejde i forbindelse med budgettet. Endnu en gang så er der leveret et godt materiale, oplæg og beregninger gennem hele processen. Og hvordan ser det så ud, kan man så sige, her i det budget, vi vedtager, som gælder for 1. januar. Det er i balance, det skal det jo også være. Faktisk er der jo et mindre overskud på 1,4 millioner. Den tilføres så kassebeholdning. Det er sjældent, vi ligefrem har overskud på budgettet, men det har vi så denne gang, dog ikke så stor. Vi fik lidt mere i særtilskud end sidste år. Vi får jo denne gang 31,6 millioner, hvilket er 3,6 millioner mere end i år. Og det betyder, at vi ikke helt skal spare det, som det først så ud til. Vores første inspirationskatalog, som det kaldes, med et forslag til besparelser, lød jo på 21,5 millioner. Der er der jo så diskuteret meget om de forslag, og det har så endt med besparelsesforslag på 12,5 millioner. Det kan jo umiddelbart lyde meget, men det skal jo så ses i lyset af det samlede budget på ca. 2,3 milliarder. Og når vi sammenligner med, hvad andre kommuner skal spare til næste år, så ligger Ishøj i den meget lave ende. Og det skyldes, at vi for nogle år siden tog de store besparelser, og derfor har været på forkant med udviklingen, som gør, at økonomien kan holdes i en god ro. Der er jo ikke kun besparelser, der er jo sandelig også udvidelser i budgettet. Plads til en række nye tiltag og investeringer, og dem vil der blive redegjort for. Serviceudgifterne hørte jo var 1 milliard og 166 millioner. KL har jo teknisk beregnet vores serviceudgiftsramme på 1 milliard 157 millioner, så vi ligger faktisk lidt over. Det betyder ikke så meget, fordi man gør det op på hele Danmarks økonomi og for samtlige kommuner. Men vi ligger altså over stregen, men vi bliver jo ikke straffet for det. Bruttoanlægsudgifterne er på 35,8 millioner i 2016, hvilket er lidt højere end i 2015. Så på landsplan ligger kommunernes anlægsbudgetter samlet set over det niveau, der er aftalt med regeringen, mens serviceudgifterne ligger lidt under. Så har Kommunernes Landsforening, vores organisation, jo så henvendt sig via borgmesterne med en anmodning om at vurdere, om kommunerne har anlægsposter, der så kan flyttes over på driften. Det har vi gjort for cirka 1 million. Pengene ligger jo så i budgettet stadigvæk. På den måde kan vi jo bidrage til, at man under et i kommunerne kan overholde den indgåede kommuneaftale. Vi flytter derfor tre konkrete projekter fra anlæg til drift, nemlig pulje til arkiv og konvertering af kommunedatasystemerne, anskaffelse af teleslyngeanlæg og pulje til energieffektivisering. Det er cirka 1 million kroner. De ligger altså stadigvæk i budgettet, de er bare flyttet over til driftsbudgettet. På børne- og undervisningsområdet så har det jo igen været muligt at begrænse besparelserne på skoler, SFO'er og dagtilbud. Og det er jeg i og for sig meget glad for det er jo på skoler og dagtilbud, at vores yngste borgere dannes og udvikles. Så derfor skal der skabes et grundlag for, at alle børn kan blive så dygtige, som de overhovedet kan. Dagtilbud og SFO'er er jo faktisk helt friholdt for besparelser på den måde. Og med udgangspunkt i taksterne på det specialiserede område for det, der hedder Netværk 6, som jo altså binder kommunen, så nedsættes der en arbejdsgruppe, som analyserer hele gruppeordningen. Den ligger på Strandgårdsskolen. I foråret
16, så fremlægges der således forslag til, hvordan fremtidige gruppeordninger finansieres. Og det kræver, at man inkluderer eller rummer alle elever. Det forventer vi os meget af, at sådan et forslag bliver lagt på bordet til foråret. Ishøj Kommune har vi lige nu 3 profilskoler, og fra den 1. august 16, så har vi så besluttet at ændre profilskoleordningen på de 3 skoler, således at skolerne fortsat har mulighed for at arbejde med deres profil, men det ekstra budget, der førte med indkøringen af profilskoleordningen, det bortfalder 1. august næste år. Ishøj Kommune har i mange år arbejdet med læsning og har i den forbindelse haft en pulje til læsefremmende materialer til støtte for indsatsen på skoler og dagtilbud. Altså indsatsen skal jo fortsat støttes, men det er vurderet, at den nu er så langt fremme, at vi godt kan nedsætte beløbet til fra 228.000 til 114.000 og alligevel have ordningen. Ishøj Kommune har en meget lav forældrebetaling for en vuggestueplads, sammenlignet med de øvrige sammenlignende kommuner. Derfor har vi så valgt at hæve forældrebetalingen for en vuggestueplads med 100 kroner om måneden. Det specialiserede børn- og ungeområde er jo under pres, må vi jo nok sige, i Ishøj. Det er faktisk tilfældet også i mange andre kommuner. Der har været store udgiftsstigninger i 2014, og presset ses jo også her i 2015. Så derfor er der nu et stort fokus på området, hvor alle muligheder for at holde budgettet i 2016 jo undersøges. Men der er et stort pres lige på de opgaver her. Inspireret af kommuner i både Sverige og Danmark undersøges blandt andet om muligheden for, at børn og unge i højere grad kan blive sammen med deres forældre med den nødvendige støtte frem for at blive anbragt. Endvidere vil der være fokus på at få beskrevet serviceniveauet for støtte til børn, unge og deres forældre. Dermed bliver det forhåbentlig tydeligere, hvordan man kan forvente af hjælp, hvad man kan forvente af hjælp, når et barn har særlige behov. Endelig undersøges muligheden for at give børn med multiple handicap et lokalt daginstitutionstilbud og unge med autisme et lokalt gruppetilbud. Så dermed kan børnene og de unge få et kvalificeret tilbud, mens kommunen sparer på udgifterne til kørsel. På specialundervisningsområdet så vil der være fokus på, hvordan vi sikrer en fornuftig balance mellem inklusion og eksklusion, som det hedder med et par fremmede ord. Trods massivt fokus på inklusion de seneste år, så må vi jo konstatere, at der fortsat har været behov for at give elever med store udfordringer i skolen, folkeskolen, et tilbud i en specialklasse eller en specialskole. Så derfor er udgifterne jo på dette område under stærk pres. Der vil derfor være behov for at give inklusionsindsatsen et serviceeftersyn og justere indsatsen, så vi sikrer, at de elever, der har brug for ekstra støtte i folkeskolen, også får det. Samtidig skal vi sikre, at det ikke er eleverne i den almene skole, som betaler prisen for de enkelte elevers eksklusion. Hvis jeg vender blikket mod de voksne, det voksenspecialiserede område, så har udgifterne været stærkt stigende i de seneste år, i det meste af Region Hovedstaden, og sandelig også her i Ishøj. Og budgetforslaget 16-19 indeholder en stram økonomi på området. Det er vigtigt, at borgere, der har behov for hjælp, får den rette hjælp. Og borgere, som antages at kunne klare sig selv med lidt hjælp, får støtte til at være selvhjulpen. Opgangsværket, han er sat opgang i jordgården, er tilbud, hvor borgerne støttes i en selvstændig hverdag. Vi har tæt kontakt med borgeren om den hjælp, der er brug for. Og der er jo også sat specielle penge i dengang til kørsel, omsorgskørsel for handicappede, 50.000 kroner. I 2016 er det nødvendigt, at der fortsat hjemtages borgere fra udgiftstunge botilbud til kommunens eget opgangsnetværk for udviklingshemmede borgere over 18 år. Så derudover så vil der jo være ekstra fokus på at give hjemmevejledning på gruppebasis i stedet for individuel vejledning. Og dette skal sikre, at der fortsat også er ressourcer i hjemmevejlederteamet til at give støtte til de nye borgere. På misbrugsområdet så er det jo besluttet, at vi selv skal varetage den sociale misbrugsbehandling for unge under 30 år. Det er det såkaldte pitstop, som det jo hedder. Det har været en stor succes.
et stigende antal unge borgere, der har ønsket at få hjælp til at komme ud af deres misbrug, og det har vist sig at være et godt tiltag til at etablere en helhedsorienteret indsats i borgernes nærområde. Og netop det, at vi har tilbudt i nærområdet, gør jo, at den unge møder frem til behandlingen og samlet set får et mere målrettet og helhedsorienteret behandlingsforløb. Det giver egentlig rigtig god mening, og det er altid en stor gevinst, når tiltag både er til gavn for borgerne og kommunens økonomi. På beskæftigelsesområdet så træder den nye refusionsreform i kraft 1. januar 16, og det betyder jo, at kommunen får en refusionssats afhængig af længden af ledighed. Det betyder jo, at det er vigtigt at få ledige et job hurtigt igen, og samtidig afgørende, at vi ikke taber de svageste kontanthjælpsmodtagere, så de kommer længere væk fra ordinær beskæftigelse. Det er vi nødt til at drøfte videre, dels i vores beskæftigelsesudvalg, men også med jobcenter i Vallensbæk, så vi får de rigtige aktiviteter i gang. Det kan blive meget dyrt for Ishøj med den meget store ledighed, vi kender. Så gør vi også det på vores ældreområde. Vi afsætter yderligere 75.000 til de årlige pensionistskovture, således at pensionisternes skovture jo også kan foregå over Sund og Bælt. Vi arbejder hele tiden med at udvikle og iværksætte nye og spændende initiativer for borgerne. Der er netværk af forskellige art. Der er mange ældre netværk, der sættes i gang. Det er jo nogle gode ting, for på den måde caféer, Solstrålen, Åkanen og netop nyåbnede café i Vejledalen, hvor man kan komme og få god mad og hyggeligt selskab. Og der kommer flere caféer, også til næste år. Det arbejdes der jo også på. Og der er flere af den slags, der skal se dagens lys i 2016. Sådan er vores forskellige boligområder, og dermed også mange borgere kan få gavn af det her fantastiske initiativ. Så har vi jo også den gode solstrålende historie, at man kan blive guidet rundt i sundhedssystemet, han er sagt. Det betyder, at mange borgere, der har mange forskellige kontakter til sundhedssystemet, kan få hjælp til at skabe overblik over deres aftaler og forstå information fra deres læge og hospitalet. Det har vist sig at være vigtigt at gå ind og vejlede på det her område. Og samtidig kan de frivillige følge borgerne til deres mange forskellige aftaler og dermed være en god støtte. Der bliver også ret snart nedsat en arbejdsgruppe bestående af politikere, borgere og medarbejdere, der skal komme med et input til fremtidens ældrepleje, samt afdække behovet for plejehjemspladser mere fremadrettet, hvad der er behov for. Det er meget vigtigt at finde ud af det, således at der hurtigt kan tages nogle initiativer. På den måde kan vi jo sige, at den udvikling, som vi jo godt ved er i gang mange steder, den følges der fantastisk godt op på. Og jeg synes også, det budget, som vi lægger frem her, giver nogle gode muligheder for at lave den opfølgning. Vi skal også i gang med flere anlægsprojekter. Nogle af dem er jo sådan set allerede i gang. Ishøj Svømmehal står over for en ombygning af vandbehandlingsanlægget for at overholde de skærpede lovkrav for svømmehalsdrift gældende fra juni 17. Vi forventer, at denne her ombygning skal ske hen over sommeren i 16. Man kan også sige, at den bygning er fra 1977 og er den eneste kommunale bygning, der ikke er renoveret, så det er vel også på tide, vi tager fat på det. En yderligere renovering af svømmehallen er så også ønskværdig, men den skal jo ses i sammenhæng med de indtægter, vi får fra salg af erhvervsjorden, da der her kan være tale om betydelige udgifter. På Vejlbrugsskolen udføres en helhedsplan, der omhandler ændringer af faglokaler, bedre sammenhæng i lokaler for klasser og SFO. Så herunder en udvidelse af skolekantinen, der sikrer skolen bedre mulighed for at have et fælles samlingspunkt. Vi afsætter også penge til yderligere belysning på stierne, vores cykelstier. Der er projekter i gang allerede nu, men vi udvider dem således, at de bemærkninger, der er kommet ind om, at her skal man være specielt opmærksom, for der kører mange på cykelstierne, som gerne skulle kunne køre lidt mere sikkert, at det tager vi hensyn til, og også sidssystemerne og tunnelerne, man så kommer til, vil vi jo gerne gå igennem. Vi vil også meget gerne bevare, som mange har haft fremme, Jørgen Svaners motiver, i tunnelerne så længe som muligt. Der er nogen, der er meget medtagende, men de fleste kan godt reddes, og det er jo så vores opgave at tage det med som en kulturel arv på det område, kan vi godt sige. Og vi har besluttet, at Ørnekærsvænge-projektet med en ny boligbebyggelse
almene ejerboliger blandet sammen, skal fremskyndes til afklaring i 2016. Og så har vi projekt med afvandring og slidlag på Torslundevej, som længe har været undervejs. Det vil vi også mere gerne have iværksat eller gå i gang med i 2016. Det vil også tage nogle år. Jeg kan nævne flere andre ting, men det viser, at selvom vi har en stram økonomi, så kan vi godt sætte flere af de centrale projekter i gang, som kommunen har brug for, og det er så også nødvendigt. Og heldigvis er økonomien sådan, at det godt kan lade sig gøre. Så man kan jo sige det på den måde, at her kan vi jo altså bevise, at hvad vi har evnerne til, og dermed også økonomien til, at foretage de ting, vi siger, at vi gerne vil have i gang. Så jeg takker endnu en gang det samlede byråd, administration, for et godt budget. Det kunne vi ikke sige, da det kom i gang. Der manglede, jeg ved ikke hvor mange, millioner kroner, og vi er nået ned på besparelser på 12,5. Det synes jeg er ganske godt gjort. Så for 8. år i træk kan vi så sige til byrådsmedlemmerne tak for arbejdet, og tak fordi I viser vilje til at være med til at indgå det her budget, som så gælder for alle partier. Det skaber et godt, solidt fundament, også når man arbejder videre med de mange milliarder, kan man sige, i hvert fald lidt over 2 milliarder, som vi skal arbejde videre med til næste år. Det giver et mere solidt fundament for at lave de ting, som vi har med at gøre. Så nu vil jeg overgive det til videre diskussion her i byrådet og byrådets endelige godkendelse. Traditionen tro vil der også blive, som en af de udgaver fra Ishøj Nyt, vil der også blive orienteret lidt mere om, hvad budgettet i de enkelte mere spændende dele indeholder af forskellige tiltag. Det vil blive uddelt til driftssteder og husstande. Så tak for det. Så har vi turen Volkan. Volkan-turen, undskyld. Jeg siger mange tak til borgmesteren for den udmærkede gennemgang, og jeg vil på vegne af SF sige, at vi også er utrolig glade for, at vi er nået til enighed, alle partierne, og derfor vil jeg gerne sige tusind tak til mine byrådskollegaer og administrationen, som har været uundværlig i den her proces. Men før jeg taler lidt mere om budgettet, så ligesom borgmesteren har været lidt inde på, der har været det har været begivenhedsrigt år, og hvad hedder det nu? Og en af tingene, det er jo blandt andet folketingsvalget, der har været. Og det vil jo selvfølgelig have en betydning for vores borgere her og for vores arbejde. Og det endte desværre med, at vi fik en meget smal venstreregering, og det er et forhold, der vil have en utrolig stor betydning for vores borgere i Ishøj med den sammensætning, vi har. Og banen den er allerede kridtet op. Der skal tages fra de fattige og gives til de rige. Man kunne kalde det en slags omvendt Robin Hood-politik. Med den befolkningssammensætning, vi har i kommunen, er der ikke tvivl om, at vores medborgere vil blive ramt. Lad mig blot nævne nogle eksempler. På uddannelsesområdet skal der de næste 4 år skæres 8,7 milliarder kroner. I SF mener vi, at der er brug for flere ressourcer til at uddanne de unge, og hvis vi skal bibeholde og forbedre vores konkurrenceevne, er det en uundgåelig forudsætning. Borgere på overførselsindkomst skal der holde igen på grund af regeringens nedskæringer i deres ydelser. Ifølge ministeriets egne beregninger vil f.eks. enlige med enkelt barn miste 2200 kroner om måneden, enlige med 2 børn 2700, mens enlige med 3 børn vil miste helt 3400 kroner. Og vi har mange enlige forsørgere i Ishøj, så der er mange, der vil få det endnu sværere, end de har det i forvejen. Desuden så kommer der lavere satser for unge på uddannelse og afskaffer ferie for en række borgere på overførselsindkomst. Jeg kunne blive ved i det uendelige, men jeg skal nok stoppe med at opbremse det hele. Det er jo trods alt Ishøjs budget, der skal vedtages i aften. Og som jeg var lidt inde på, der er vi overordnet set rigtig glade og stolte over, at vi i total enighed partierne imellem har vedtaget budgettet for året 2016. Et forhold, der uden tvivl vil styrke vores position udadtil. Selvfølgelig skal det gives og tages i sådan en aftale, men det er uundgåeligt, når vi er så mange partier, der skal enes om det. Der var tale om en stor udfordring til at starte med, som borgmesteren var inde på, men en udfordring, der så blev mere medgørlig, i det vi som særligt vanskeligt stillede kommunen blev tildelt 31,6 millioner kroner. Og et forhold, der fik en afgørende betydning for, at vi fik enderne til at passe sammen. Vi i SF fik lidt skjult på, at vi er særlig glade for, at der endelig kommer en dialog med de ansatte i folkeskolen og byrådet. Et forhold SF har kæmpet for siden vedtagelsen af folkeskolereformen. Flertallet må nu sætte sig til bords med den lokale lærerkreds og gennempløje, hvad det første års erfaringer er.
Hvad er gået godt, og hvad kan gøres bedre? Hvad en forståelsesaftale skal indholde, vil vi ikke forholde os til SF. Det må parterne selv definere. Endvidere afventer vi resultatet af en forældretilfredshedsundersøgelse, som SF fik at vide ville komme, og den er på vej. Vi konstaterer blot, at 2/3 af landets kommuner har indgået lokale forståelsesaftaler med lærerne. Det er uden tvivl rigtig fornuftigt, og forsøget bør også gøres her i Ishøj. Selvom tilskuddet til kommunens budget blev større end forventet, er det en realitet, at der skal spares på nogle områder. Det lykkes heldigvis at få udryddet de værste tidsler i nedskæringskataloget. De borgernære serviceområder friholdes stort set fra nedskæringer. Der skal primært spares i rådhusets egen drift. Dette via en undladelse af genbesættelse af ledige stillinger og effektiviseringer på diverse områder. Forhåbentlig med det resultat, at afskedelser kan undgås. Men vi vil SF nu gerne advare mod at tro, at disse effektiviseringer og sparerunder på rådhuset kan blive ved i det uendelige. Med den borgersammensætning, vi har i kommunen, er der ikke tvivl om, at der i forvejen er et stort arbejdspres på de personalegrupper. Det er klart, at vi skal undgå et yderligere pres på personalegrupperne, der kan påvirke disse negativ grad og i sidste ende serviceniveauet i vores kommune. En forbedring af serviceniveauet, det kan passende finde sted i forbindelse med ansættelse af en såkaldt borgerrådgiver i kommunen. En slags ombudsmand, der sørger for, at medborgerne serviceres korrekt og lovmæssigt. Der har været stor succes hermed i mange kommuner, herunder kan blandt andet Høje Taastrup Kommune nævnes. Så vi håber i SF på en meget hurtig og effektiv undersøgelse, der i sidste ende vil komme borgerne til gode. Muligheden fremgår i hvert fald af budgetaftalen. Og i SF tror vi på, at det om lidt vedtagende budget er realistisk og nogenlunde kan holde. Vi ønsker derfor byrådet og vores medborgere tillykke med budget 2016. Desuden så skal vi sige tillykke til de rigeste danskere, der med den nyeste regering bliver tildelt endnu flere penge, og en stor medfølelse fra SF for de forvejen økonomisk svageste i vores samfund. Mange tak. Tak skal du have. Så er det Merete Amdisen. Ja, som det allerede har været sagt et par gange nu, så er det endnu en gang lykkes at indgå en budgetaftale med alle partierne. Jeg vil gerne kvittere til Enhedslisten, SF, Venstre og Dansk Folkeparti for de gode drøftelser, vi har haft, og for jeres konstruktive indlæg i budgetdebatten. Mange af jeres forslag har vi uden videre kunne indarbejde i forliget, og vi har kunnet skabe enighed om mange af jeres betragtninger i forhold til, hvor vi kunne spare, og hvor vi i hvert fald ikke kunne spare. Og derfor så er det et fælles budget, vi fremlægger i dag. Jeg vil kort fremhæve de vigtigste socialdemokratiske fingeraftryk i budgettet. For Socialdemokraterne har det været vigtigt at fastholde skatteprocenten på sit nuværende niveau. Flertallet af borgere i Ishøj har ikke for mange penge at rutte med, og derfor så er det vores holdning, at skatten ikke skal stige. På den anden side så ønsker vi heller ikke at sænke skatten. Vi leverer en god og stabil service for borgerne, og det skal vi blive ved med også i 2016. Vi ønsker heller ikke at ændre på grundskyldspromillen, selvom det også har været en del af budgetdebatten. En ændring af den vil ikke komme de mange borgere til, der bor i lejebolig, særlig meget til gode, men vil alene være til fordel for boligejerne. Og det er traditionelt de borgere i kommunen, der har mest i pengepungen i forvejen. Det har været afgørende for os i forhandlingerne, at vi har kunne fastholde skatprocenten og grundskyldspromillen som udgangspunkt for budgetlægningen, og det er vi glade for at kunne lykkes med det her budget. En af de andre ting, der har været på tapetet i budgetdebatten, det har været folkeskolen. I Ishøj Kommune ligger vi højt i prisen per elev, og elevernes resultater står måske ikke helt mål med de midler, som vi hvert år afsætter til skoleområdet. Socialdemokraterne vil ikke spare på folkeskolen, men vi vil gerne være med til at øge kvaliteten og forbedre elevernes resultater. Og derfor så er vi godt tilfreds med, at det vi har kunne blive enige om i budgetaftalen, det har vi kaldt for et uddannelsesmanifest. Og det skal have det mål at hæve karakterniveauet i folkeskolen over en ikke nærmere defineret årrække. En bedre uddannelse for alle børn og unge i Ishøj Kommune er vejen frem, hvis vi vil gøre op med ulighed i samfundet. Og vi er derfor også i den socialdemokratiske gruppe glade for, at vi ikke skal spare på sprogstimulering i daginstitutionerne, og at vi fortsat kan tilbyde frokostordning både i vuggestuer og børnehaver, og vi hverken skærer i åbningstiden eller indfører flere lukkedage. På ældreområdet har vi også sat nogle gode socialdemokratiske fingeraftryk. Vi har kunnet undgå de mest omfattende besparelser. Vi har blandt andet kunne bevare demenskoordinatorstillingen, og vi har kunnet bevare tilbud om hovedrengøring for 470 borgere, som hvert år får tilbudt hovedrengøring i deres hjem. Selvom vi har måttet skære en time af tiden, så er det stadigvæk en betydeligt bedre service, end borgere får i mange andre kommuner.
Ishøj Kommune er jo lige nu, som I ved, ligesom så mange andre, udfordret på hjemmehjælpsområdet efter Tryghedsplejens konkurs. I Ishøj er der 40 borgere, der har valgt Tryghedsplejen som leverandør enten af personlig pleje eller praktisk hjælp. Det er et levn fra den tidligere borgerlige regering, at kommunerne skulle konkurrenceudsætte en del af sin virksomhed. Og det er efter min opfattelse borgerlig politik, når den er værst. Og her ser vi så tydeligt konsekvensen. Et privat firma går konkurs, og kommunen skal rydde op og stå parat som sikkerhedsnet. Og det har vi selvfølgelig også gjort for de 40 borgere, der er berørt af det. Allerede her i 2015, der tager vi hul på et af aftalepunkterne i budgettet. Vi vil hurtigst muligt nedsætte en arbejdsgruppe bestående af politikere, brugere og medarbejdere, som borgmesteren også har omtalt allerede. Og den gruppe skal komme med bud på, hvordan et fremtidigt plejecenter kan se ud, hvad det skal indeholde, hvordan det skal opbygges, og hvordan vi kan gøre det attraktivt for borgerne at flytte på sådan et plejecenter. Vi vil gerne være på forkant med befolkningsudviklingen og have plejehjemspladser nok efterhånden, som vores borgere bliver ældre. Men vi skal tænke os om, før vi bygger. Vi skal ikke bygge bare for at bygge. Vi skal bygge det helt rigtige og lytte til brugerne og medarbejderne, sådan så at vi får et plejecenter med præcis de funktioner, som vi kommer til at mangle i de kommende år. I budgetaftalen har vi også fastholdt serviceniveauet på genoptræning. Det er helt afgørende, at borgere, som rammes af sygdom, hurtigst muligt får hjælp, vejledning og genoptræning, så de kan vende tilbage til deres gamle liv, livet før sygdom. Det giver bedre livskvalitet for den enkelte, og det betaler sig også på den lange bane samfundsøkonomisk. En besparelse på genoptræning ville være lidt det samme som at tisse i bukserne på en frostdag. Det luner lige når besparelsen laves, men efter få minutter bliver det rigtig koldt. For så kommer alle udgifterne til sygedagpenge, genindlæggelser, hjælpemidler og en hel masse andre kommunale udgifter. Og for borgerne er det også langt mere attraktivt at være selvhjulpen og hurtigst muligt vende tilbage til livet, som det så ud før sygdom. Sideløbende med det her budget, så arbejder vi også, som det tidligere nævnt, på at ændre på vores administrative struktur. Vi vil blandt andet ændre antallet af direktører fra 4 til 3 og skabe mere sammenhæng for borgerne i sagsbehandlingen ved at sammenlægge nogle områder i administrationen. Øvelsen handler dybest set om at skabe mere sammenhæng og lette nogle arbejdsgange og bruge vores ressourcer mere optimalt. En del af øvelsen handler også om at sætte mere politisk fokus på sundhed og forebyggelse. Jeg talte før om værdien af genoptræning, men det vi måske i virkeligheden fremadrettet skal tale om, det er værdien af forebyggelse. Vi kan gøre meget nytte ved at forebygge livsstilssygdomme, og det skal vi også blive bedre til fremadrettet. Vi skal selvfølgelig også tilbyde behandling, hvis man rammes af en livsstilssygdom, men vi kan sætte os nogle ambitiøse mål for, hvordan vi vil nedbringe antallet af borgere, som bliver ramt af en livsstilssygdom i Ishøj. Og det vil være en af de socialdemokratiske hovedprioriteringer i de kommende år. Som borgmesteren også nævnte i sin tale, så er der også nogle beskedne ønsker, som der er blevet plads til i budgetudvidelser. Det er blandt andet på handicapområdet, hvor at Handicaprådet har haft et fromt ønske om at indkøbe mobile teleslyngeanlæg til fordel for de borgere, som er hørehæmmet, og det har også været et ønske om at afsætte en pulje på 50.000 til omsorgskørsel efter det, der hedder paragraf 117 i serviceloven. Og det er jeg rigtig glad for, at vi har kunnet imødekomme, fordi det har været et ønske i Handicaprådet i flere år, og nu bliver det så en realitet. Vi har også kunnet gennemføre minimale besparelser på teknik- og bygningsområdet, og puljen til asfaltarbejde er blevet reduceret minimalt, og vi har sammen med alle forhandlingspartierne afsat en pulje på 200.000 til forbedringer af de eksisterende stier i kommunen. Det er afgørende for mange borgere, at vores stier er trygge og tilgængelige at færdes på. For mange ujævnheder betyder øget risiko for faldskader, og dårlig belysning giver utryghed, og så fravælger vi cykel eller gåturen, og det går ud over sundheden. Så bider det hele sig selv i halen. Socialdemokraterne er også fortsat garant for gode kulturoplevelser for alle. Vi har gennemført minimale besparelser på kulturområdet og er fortsat en af de kommuner i Danmark, som vægter kulturen rigtig højt. Det vil vi også være kendt for i fremtiden. Jeg kunne tale længe nu, men det må jeg hellere lade være med. Så afslutningsvis så vil jeg konstatere, at med det her budget, så kan man endnu en gang se de seriøse socialdemokratiske fingeraftryk på aftalen. Socialdemokraterne har stået i spidsen for Ishøj Kommune i 45 år. Vi har skabt en dynamisk kommune, der fortsat er i udvikling og fremdrift. Og med det her budget kan vi fortsat yde en høj service til borgerne og samtidig udvikle de tilbud, vi har og iværksætte nye og innovative initiativer.
Så endnu en gang tak for samarbejdet til partierne. 2016 bliver også et spændende år i Ishøj Kommune. Ja, det gør det. Ole Vedel. Vi startede med første behandling af budgettet. Der så det måske ikke ud som, at vi skulle mødes over for livet alle sammen. I den ene ende af salen, der ønskede man simpelthen, at vi skulle bare spare derudaf. Og i den anden ende af salen, og det skal så ikke være nogen hemmelighed, det er den plads, jeg sidder på, der var vi da ikke afvisende for, at for ikke at sænke serviceniveauet, kunne en skatteforhøjelse komme på tale. Så der er mildt sagt langt imellem de to punkter, lige så langt som der er imellem de to partier, der sad på hver sin holdning der. Så jeg synes, det er yderst, yderst positivt, at vi har kunne mødes om et budgetforlig, som vi fra Enhedslistens side har kunne gå med på. Det er jo ikke nogen hemmelighed igen, at vi er rimelig kritiske over for besparelser, og vi er åbne over for, at nogle ting kan man blive nødt til at spare på, men den borgernære velfærd, det er der, hvor det gør rigtig, rigtig ondt på os, og der synes vi, at vi er nået til et rigtig godt forlig, hvor vi har måske måtte give os lidt på nogle punkter, men det er der så sandelig også andre partier, der har måttet på nogle punkter. Vi mødte op til budgetforhandlingerne med nogle meget beskedne ønsker, fordi vi først og fremmest ønskede, at vi sparer på besparelserne, så vi kan give vores borgere det bedst mulige grundlag i den borgernære velfærd. Vi havde med, at vi godt ville have forbedret stisystemerne og have dem snerydet hurtigere, hvis det nogensinde bliver vinter igen her i Ishøj. Og det skyldes ikke mindst, at vi jo har en række børn, der skal til skole og daginstitution, og hvor det er så nemt at putte dem ind på bagsædet af bilen og køre dem til skole. Til skade, som Merete Amdisen sagde, for deres sundhed, men så sandelig også til skade for miljøet og med forøgede udgifter til vejvedligeholdelse, og jeg ved ikke hvad. Så hvis man kan få ved at forbedre nogle ting, flytte noget trafik fra de tunge trafikanter til de lette trafikanter, jamen så gavner vi jo faktisk hele vejen rundt. Så det er sådan set det, jeg kan læne mig tilbage og kigge på. Vi havde jo kigget på det inspirationskatalog, der blev udgivet, og vi sad jo der og noterede, kan ikke lide, kan ikke lide, kan ikke lide, og kan godt være med, og skal der spare sig her et sted, vi godt kunne være med. Og så kom vi til budgetforhandlingerne og blev præsenteret for et slanket katalog. Og sjovt nok, så det, der var taget ud, det var jo stort set alle de der kan ikke lide punkter, vi havde. Så på en eller anden led er vi måske ikke så langt fra hinanden i Socialdemokratiet og Enhedslisten, når det kommer dertil. Der er andre punkter, hvor vi nok er mere uenige, og det skulle vi jo også gerne være. Ellers var der jo kun grund til at have et parti i hele byrådet. Så med de ord vil jeg slutte af med at sige, at ja, vi har haft i Enhedslisten en grundig debat om budgettet, og vi går med åben pande ind i at sige, ja, vi kan godt forsvare, at vi går med. Ellers havde vi jo nok heller ikke gjort det. Ja, tak skal du have, Ole. Så er det Poul Jørgensen. Ja, tak. Nå, jeg tror, jeg var ude i en konkurrence med Venstre. Det plejede vi at være vedrørende rækkefølge, men okay. Jamen, sådan er det bare. Ja, men det er jo fint nok i sig selv. Konkurrence skader jo ikke intentionen. Men okay, Dansk Folkepartis budgettal, det er, at budgettal til 2016 er overslagsårene. Jeg konstaterer, at de øvrige byrådspartier tilslutter sig budget 2016. Det går Dansk Folkeparti gruppe også. Der har vi meddelt. Og den samlede økonomiske udskrivning er inden for den statsgaranterede udskrivningsramme. Den garanti har byrådet valgt som økonomisk sikkerhed i et budget på ca. 2,3 milliarder. Økonomisk skulle budgettet så være til at arbejde med administrativt og i det politiske udvalg. Befolkningsmæssigt og på erhvervsområdet er vi også i 2016 inde i en positiv udvikling. Der bygges nu boliger i et antal, vi ikke har gjort siden 1970'erne. Vi er i en afsluttende fase med renovering af vores almene boliger.
Vi udstykker erhvervsjord, der er stor efterspørgsel til, og vi får selvforsørgende borgere og en kraftig tilgang af arbejdspladser, som gerne skal bringe mange af vores ledige job. En opgave, vi skal løse sammen med jobcenter og virksomhederne. Dansk Folkepartis gruppe gik til de afsluttende forhandlinger med vores konstitueringspartner Socialdemokraterne. DF havde forinden fremsendt nogle ønsker, efter vi havde studeret det først udsendte spare-inspirationskatalog fra den samlede administration. Ved forhandlingerne blev vi som øvrige partier præsenteret for en kraftig revideret sparekatalog på ca. 13 milliarder, eller millioner, ikke milliarder. Det var ønskeligt. Et beløb, som bringer balance i budgettet. Det var da godt nok en positiv overraskelse, som på langt de fleste områder dækkede Dansk Folkepartis krav og ikke mindst ønsker. Blandt andet effektivisering af reducering af lønsummer, der svarer til 18 fuldtidsstillinger, samlet inden for administration og forvaltninger. Der kan nævnes også et andet område, det fordyrende indkøbsordning for pensionister bliver nedlagt. Hjemmeplejen vil dog stadig bistå den enkelte hjemmeboende pensionist med indkøb over nettet, hvis det ønskes eller er muligt. Af andre sparetiltag kan nævnes inden for det psykiske og handicapområde bliver dyrt klubtilbud uden for kommunen lukket ned, og i fremtiden bliver klubtilbud i Ishøj Kommune. Vi skal i den forbindelse have handicapvenlige lokaliteter etableret hurtigst muligt. Og så vil jeg så nævne i mindre parentes, på skoleområdet skal der harmoniseres, at gruppeordninger skal bringes af chaufføret. På børneanbringelsesområdet bestræber vi os på, at anbringelser uden for hjemmet, ud for barnets tag, mindskes. Det er et område, hvor enkelt anbringelse let kan koste op til 800.000 til en million, men stadigvæk ud fra den enkelte barns velfærd, vil vi beholde børnene hjemme ved familien og støtte dem i større udstrækning. Således at barnet kan blive i kommunens folkeskoler, for alene her er der store besparelser at hente. Jeg vil nævne nogle flere punkter, fordi det er åbenbart det blevet et manifest. Uddannelsesmanifest karakteriserer ved noget af et årrække hæves i folkeskolen, specielt med fokus på fagene dansk og matematik. Kommunens IT skal forbedres væsentligt, der udarbejdes en systematisk plan, der skal bringe IT-systemer til at fungere optimalt. Eventuelt kan udlicitering af arbejdsgange overvejes. Der spares ikke på Torsbo Kærbo, demenskoordinator og træningsområden. Og jeg går da bare videre i vores ønsker og vedtagelser. Og der udarbejdes muligheder for ansættelse af en borgerrådgivning, det er vi så flere partier, der er gerne enige om. Og der nedsættes en arbejdsgruppe stående af politikere, brugere og medarbejdere, som skal komme med input til fremtidens ældrepleje, samt afdække behovet for plejehjemspladser fremadrettet. Og der afsættes yderligere, kan vi sige, små 75.000 til de årlige pensionistskovture over Sund og Bælt. Det er jo sådan, sidste år, der fik vi bevilget yderligere til skovture og julefrokoster for pensionister. Men vi vil gerne have, at man kommer over Sund og Bælt. Det skal forstås på den måde. Vi har jo det gamle land over i Skåne. Der er masser at se på derovre. Vi har Fyn, og det er bare over broerne. Så vi har yderligere fået gennemført, at der skal offres 75.000 kroner mere til den store pulje, der er i forvejen til at dække de to store iværksættere vedrørende julefrokoster og skovture. Og så er der Ørne Kald Svinde-projektet med boliger, skal fremskyndes til afklaring i 2016. Eventuelt overskudsjord herfra anvendes til støjdæmpende foranstaltninger. Boligområdet skal endvidere indeholde både ejer- og lejeboliger. Og Torstående projektet med afvanding af fortov skal iværksættes i 2016. Det blev allerede budgetlagt i, kan man sige, 2015. Men at vi har taget det med for netop ikke at få det skudt ud på sidebanen, og vi vil gerne have sådan nogle projekter, som i den grad trænger til at blive gennemført, også op i den fjerneste del af kommunen, og det har vi så fået med. Og så har vi så et berømt gadekær, kan man sige, det er ganske vist kun et hul i jorden lige for øjeblikket. Der er blevet fjernet nogle fundamenter og alt muligt andet efter smedens bygninger, og der har vi så fået 2 millioner ingen kron i det, og det er til en forskyndelse af hele landsbyområdet. Så jeg kan blive ved med at nævne noget, men vi kan i hvert fald nævne, at 9 ud af de 22 punkter, det er Dansk Folkeparti.
Og Dansk Folkeparti, de gik jo så... Ja, altså, vi kan lige så godt tage det hele med. Og blandt de andre effektiviseringer, der har der så været på børneanbringelser, bestræber vi os som sagt på, at der skal ske en reducering vedrørende med, at vi vil gerne have, at børnene bliver som sagt hjemme. Men til slut vil jeg ikke undlade at komme, som man siger, lidt malurt i bæret. Socialdemokraterne viste på forhånd, at vores gentagne ønsker om en nedsættelse af grundskylden igen i år vil blive genfremsat. Men det vil de ikke høre tale om. De synes stadigvæk år efter år, at de kraftigt stigende grundskatter ikke er noget problem for Ishøj-familier, uanset om de er ejere eller lejere. Men det synes Dansk Folkeparti i byrådet. Hvorfor skal det kun være det lokale erhvervsliv, som vi var enige om i budget 2015, som skal have skattedækningsbidrag sat ned? Det må der for pokker snart være på tide, at Socialdemokraterne forlader den historiske misforståelse, at høj boligbeskatning skal indgå i kommunernes budgetter, med det resultat, at pensionister og efterlønere og lignende borgere ikke har råd til at blive boende i deres ejendomme eller lejligheder. Med denne sidstnævnte manglende tilgængelighed fra Socialdemokraterne vil jeg slutte her med Dansk Folkepartis budgetindlæg. Ja, tak. Jo, tak. Tak for det, Poul. Så er det Lennart Nielsen. Ja, det er jo svært at komme efter Poul Jørgensen. Jeg tror faktisk, det sidste punktum i aftalen, det er Venstres. Nej, spøj til side, Poul. Det her, det er jo en aftale, som er indgået efter nogle forhandlinger. Ikke mindst, så kan man sige, at forhandlingerne blev jo trukket lidt ud, grundet at vi fik et forestående folketingsvalg i juni måned. Og det medførte jo rent faktisk, at der gik lidt længere tid, inden vi kendte tallene, og inden vi kendte præmisserne for Ishøjs økonomi. Og da vi jo sådan set sad på vores budgetseminar i marts måned, der var udsigterne til 2016 rigtig, rigtig dystre. Og det er jo vilje blandt os politikere, det er vilje blandt embedsmændene om at lave de mest urimelige og detaljerede udregninger, som vi gerne ville have haft og have hele tiden, som jo gør, at vi i dag kan sidde med et budget, som vi alle sammen kan bakke op om. Fordi i bund og grund, så vil vi alle sammen Ishøjs det bedste. Venstre tilslutter sig klart den aftale, der gælder for 2016. Men vi gør det selvfølgelig også, fordi vi siger, at det er vigtigt at få Venstre at sidde med ombord og være med til at præge udviklingen, end at sætte os på sidelinjen og ikke være. Fordi vi har ikke fået alle Venstres ønsker med i den her aftale her. Men aftalen er sådan, og den karakter, at Venstre kan gå med i det her. Og det synes vi er vigtigt. Vi har en folkeskole, den har været nævnt for samtlige partier i det her forum her. Vi har Danmarks dyreste folkeskole. Vi har bare ikke det bedste afgangsput eller afgangsresultat. Og det er jo derfor, at en sen torsdag aften, at der pludselig lander et ord, der hedder manifest. Fordi vi skal finde ud af, hvordan kommer vi egentlig videre. Hvis vi ikke kan komme videre med en aftale om at gøre det på en anden måde, så må vi altså gøre noget, så vi alligevel kan stå sammen og sige, at vi skal altså forbedre resultatet af folkeskolen. Og det er det vigtigste sammen med beskæftigelsen i Ishøj Kommune her og nu. Det er de to vigtige punkter, der er. Det er at få udviklet og få givet vores børn en skole og en uddannelse, som de efterfølgende kan bruge til noget. Og så skal vi sørge for, at vi kan skaffe beskæftigelse til alle dem, som vi har, der går ledige. Vi har 10-12% af Ishøjs befolkning, der går ledige. Og det har vi slet ikke nævnt. Der er ingen en, der har nævnt det med et ord her i dag. Men det er rent faktisk sådan, som det er. Og det er jo en af de ting, der kan gøre med, at vi kan sikre en indtægt fremadrettet. For sikrer vi ikke en indtægt i de kommende år, så får vi en større sparerunde i 17 og 18 og 19. Så ved jeg godt, at vi også bliver begunstiget af noget salg, af noget jord. Men det rækker altså ikke ret langt, fordi med de intentioner, vi har også med at udvikle byen, svømmehal og hvad det ellers er, så rækker de midler ikke til. Så derfor så er det her et nødvendigt budget. Det kunne godt have været skarpere. Vi fik også tal fra forvaltningen, der sagde, at der var plads til at lave større besparelser. Faktisk dobbelt så store som det, vi har valgt som byråd. Men vi valgte den nemme løsning. Det gjorde vi også sidste år. Og det synes vi er lidt sørgeligt. Jeg er lidt ked af den bemærkning, Merete sagde omkring plejen til vores ældre, tryghedsplejen, som jo var gået konkurs i torsdags.
Vi har jo i Social- og Sundhedsudvalget ønsket, at der skulle være et valg til vores borgere, de ældre borgere, som gerne vil have noget andet, end det kommunen kunne tilbyde. Og det håber jeg sørger med også, at vi fremadrettet får. Og så er det rigtigt, kommunen kan aldrig løbe for ansvaret om, at det er vores opgave at sørge for, at borgerne får den ydelse. Og det er selvfølgelig uheldigt, når en virksomhed går konkurs, men det kan man altså som Ishøj Kommune aldrig gardere sig imod. Så det er også bare slået fast. Så er der mange andre punkter, hvor man kan sige, at det kunne vi også gøre noget ved. Demenskoordinatorerne på vores plejehjem, de bliver bibeholdt. Det er med stor tilfredshed fra vores side også. Fordi det er faktisk et af Venstres ønsker for 5-6 år siden, at der netop kom sådan nogle koordinatorer, der kunne være med til at bringe mere system i tingene. Og det har vist sig virkelig at være gavnligt for kommunens borgere. Så Venstre vil gerne have gjort det lidt skarpere i det budget her. Vi kan tilslutte os det her, sådan, og det gør vi også. Og derfor skal vi se fremad i 16. Tak. Jo, tak. Så er det Øskan. Jeg vil gerne sætte lidt kudder på vores gode budget, tale her aften. Det kommunale budget, de svarer selvfølgelig sådan nogenlunde til det, man vedtager i finansloven, når vi snakker om Folketinget. Og de prioriteringer og de politiske prioriteringer, som vi satser på her i 2016. Men det, jeg vil prøve at sige her i aften, det er, at aftens og de foregående budgetforhandlinger, det viser klart og tydeligt, at flertallet i Ishøj Byråd klart ikke er afvisende over for oppositions ønsker. Og der er selvfølgelig ikke nogen, der kan komme og klandre os for, at vi ikke er samarbejdsvillige. Det kan godt være, at det kan lyde som et negativt indlæg, det jeg kommer med ned. Det er faktisk ikke det, der er meningen med det her. Det viser bare vores samme arbejdsvillighed, og det viser bare vores lyst til at skabe et budget, som tilgodeser alle i vores kommune. Det er meget vigtigt at forstå, at det ikke er bare alene flertallet, der satser på det hele og prøver at bestemme, hvordan tingens tilstand skal være i 2016. Yeah. Og det her viser selvfølgelig også vores respekt overfor oppositionen, og det her viser også vores hensyn til oppositionen og de mennesker, der stemmer på oppositionen. Så det, jeg er faktisk meget glad for, at vi gang på gang kan sidde sammen, og vi gang på gang kan skabe et samarbejde på kryds og tværs, fordi at den her budget i 2016, den kommer til at gælde for alle borgere i Ishøj. Så tak til alle, som har været med, og tak til selvfølgelig administration, som har brugt masser af ressourer på at skabe et budget, som vi kan være tilfredse med. Fordi vi skal jo spare på nogle områder, og så skal vi prøve at sætte nogle pejlemærker på nogle ting, for at skabe nogle ønsker fra de forskellige partier og forskellige byrådsmedlemmer. Så alt i alt, der er det jo et rigtig godt samarbejde, vi har skabt i Ishøj. Så det er jeg glad for. Tak. Jo, tak. Vi har Ole Bækman her. Ja, tak. Jeg synes, det er meget positivt, at vi nu lander med et budget i balance. Det skal vi jo ifølge kommunestyrelsesloven. Vi skal have et budget, der er i balance, også i årslagsårene, og det har vi fået. Og for første gang, tror jeg, der har vi faktisk landet med et mindre overskud på 1,4 million kroner. Det er jo ganske rart at have lidt at tage af, hvis der skulle komme nogle uforudsete ting. Vi har jo også fra venstre side fokuseret både på indtægtssiden og på udgiftssiden. Og det er positivt, at der var åbenhed for, at vi kunne forudsætte, at vores tilskud som vanskeligt stillet kommune i paragraf 17 og 19, at det blev reduceret i årslagsårene til 25 millioner i stedet for de 28, der oprindeligt var indført. Og så nævnte borgmesteren også, at midt i det hele kom der et folketingsvalg, og det tror jeg måske var meget godt, at der gjorde det, selvom der var usikkerhed om det. Vi fik et regeringsskift, og det synes vi jo selvfølgelig fra venstre side er rigtig godt. Og med lige en kommentar til Volkan Turan her,
Altså hver gang der har været en borgerlig regering, så har der rent faktisk vist sig, at der er faldet større penge netop til paragraf 17 og paragraf 19 puljen, som vanskeligt stillede kommune. Meget større beløb, end hvis det har været en socialdemokratisk eller anden ledet regering. Og det her med, at du sagde, at der tages fra de fattige og gives til de rige, det er vist ikke tilfældet. I det her tilfælde var der nok, der tages fra de rige og gives til de fattige, fordi Ishøj Kommune er jo en vanskeligt stillet kommune, og vi har fået 31,6 millioner kroner i år, som reddede vores budget temmelig meget. Så det var nok lige en ting, man lige skal tage med ind i sin overvejelse, inden man kommer med sådan nogle udtalelser. Det andet, jeg godt lige vil føre frem her, det er, at man rent faktisk har kigget på uddannelsesområdet, og det er positivt, fordi det er et område, som også min kollega har berørt, er vigtigt, at vi får se på. Nu landede ordet som et uddannelsesmanifest, og jeg tror rent faktisk, manifest er det rigtige ord. Det kommer jo fra det italienske manifesto og af latin manifestus, og det er håndgribeligt, betyder det. Og det er også en offentlig erklæring om ens synspunkter og mål inden for et bestemt, ofte politisk område, altså en programerklæring. Så det er rigtig godt, at vi har brugt det ord, for det er det, vi vil, og det er også det, vi diskuterer i vores budgetdrøftelser. Vi ønsker at komme med en programerklæring. Vi skal have hævet vores karakterniveau, når vi har de største udgifter til vores elever, som eller blandt de største i landet. Der er en masse forhold, der går sig gældende, det er jeg godt klar over, men der skal sættes ind, så vi får en bedre skolerapport, end vi har fået tidligere. Så jeg synes lige, det var en kommentar, der skal med ind, og man skal huske på, at historien fortæller ret meget. Og det er let nok, at når man går ned og løser nogle nye områder, så er det let at gå ned og kigge i den værktøjskassen og se, hvordan er det nu indtalt? Hvad er der i den her værktøjskasse? Hvad kan vi bruge af værktøjer for at løse de her sådan, problemer? Og det er ikke altid bare en løsningsmodel, at man skal give flere penge til et område. For eksempel inden for daginstitutionsområdet, der har man set, at udgifterne på landsplan er steget over årene fra 29.000 per elev eller per barn til 33.000. Fordi man også læst, men som man har læst aviserne her på det sidste i forbindelse med finanslovsforslaget, at der ikke rigtig har sat nogen penge af til børneområdet, men det er der rent faktisk, fordi man ønsker at få noget konkurrence ind på området for netop at sikre, at der kan tages fat på fremtidens udfordringer, og ikke bare slavisk skal bevilges ekstra penge for at gøre det bedre. Fordi det er netop et tegn på, at man går ned og kigger i den gamle værktøjskasse og roder lidt rundt og finder et eller andet og siger, flere penge, der løser nok problemet. Nej, der skal også lidt konkurrence til, for der er rent faktisk nogen på markedet, der er rigtig, rigtig gode til at løse det. Så ved vi også godt, at de har nogle udfordringer, der gør, at de også skal give overskud, for ellers skal de jo ikke fortsætte med deres eksistensberettigelse. Det får vi en sag på senere i dag med ældreplejen. Men det var i hvert fald noget, man skal tage med, og det tror jeg er vigtigt, at vi tænker på fremadrettet, når vi laver budgetter, at vi skal tænke, hvordan løser vi fremtidens udfordringer, og ikke bare griber ned i den gamle værktøjskasse. Tak. Ja, tak. Annelise Madsen. Jeg vil sige noget, som ikke er en gentagelse. Som repræsentant, kommunens repræsentant i Movia, så vil jeg lige gøre opmærksom på, at der faktisk ikke er blevet pillet ved i denne her budgetforhandling, ved den busudvidelse, som der kommer her fra 1. januar, hvor at vi skal kunne køre med bus igen nede på Gammel Kø Landevej, sådan så at der også bliver mulighed for dem, der ikke har bil, at kunne blive fragtet op til stationen på alle tidspunkter af dagen. Så det kommer alligevel, selvom der har været besparelser. Det synes jeg, vi skal være glade for. Så det vil jeg bare lige sige. Jamen, det er jo, tak for det. Det er vi skam også. Ja. Og så er det Volkan-turen, ja. Jamen, jeg vil ikke tage så meget af tid. Jeg vil bare lige kort kommentere det, som Ole vandt på. Det, når jeg nævner, at der bliver taget fra de rige og givet taget fra de fattige og givet til de rige, så mener jeg, overordnet set, jeg mener ikke kun paragraf 17 og 19, der er lidt flere ting i politik end bare de to ting. Så jeg nævnte jo også nogle eksempler, blandt andet på uddannelsesområdet, på de enlige forsørgere osv. Så jeg ved ikke helt, om du har lyttet til, hvad jeg har sagt. Ja. Jamen altså, det er jo en god opbakning, der er til budgettet. Det er selvfølgelig også forventeligt, når alle har skrevet under på budgettet. Men må jeg lige sige en ting? Altså,
til Poul Jørgensen. Vi tæsker jo rundt hvert eneste år i den der grundskyld og ejendomsbeskatning. Og vi har jo sagt fra socialdemokratisk side hver gang, jamen det er ikke vores opgave at lægge en bund for ejendomsbeskatning. Det er Folketingets opgave. Skiftende skatteministre har forsøgt det. Ingen er lykkedes med det endnu. Og så har man lovet et oplæg, også for den nuværende regering, i 2017, som lægger et nyt grundlag for hele grundbeskatningen. Grundskyld, det vi kalder grundskyld. Og det er vi selvfølgelig nødt til at afvente. Jeg er ganske rolig her i Ishøj, selv med det budget, vi vedtager, er der ingen, der går for hus og hjem, Poul. De klarer sig udmærket. Der er ikke nogen problemer i det. Og når så der kommer et nyt grundlag, så vil, det skal alle danske kommuner så vedtage sådan et grundlag, der følger det. Altså det er, vi følger meget med i det, og det tror jeg som også Poul Jørgensen ved, at vi har sagt gang på gang, at det vi afventer, det er Folketingets opgave. Altså Folketinget kan ikke blive ved med at skyde alle problemerne over på kommunerne. Nu kan jeg se også med tryghedspleje og så videre. Det er jo kommunen, der får skylden for det hele lige i denne her tid. Det går ikke. Det er jo lige modsat, og det vil vi da gerne være med til at dokumentere på forskellige vis. Så skal lige sige en anden ting, som I også tog op i Dansk Folkeparti, vedrørende alle de her 18 personer, vi skulle spare. Jamen det ligger slet ikke i besparelserne mere. Det lå i det første oplæg, som nogen kan huske. Der ligger tilbage, at det er jo ikke konkrete personer, der bliver afskedet. Det, der svarer til en 4-5 personer, og det deles jo ud på mange forskellige ting, ikke på forskellige personer. Det er bare opgjort, at det svarer sådan til cirka en 4-5 personer, hvis man gjorde bruttoudgiften op. Og så vil jeg da lige sige, i den forbindelse, vi skal jo til at ansætte mange flere rengøringspersonel ned i vores bycenter. Vi skal jo overtage det, så må ikke vi får en på plussiden her, også mandskabsmæssigt. Så det går faktisk lige den modsatte vej, også med det budget, der lige er vedtaget. Det skal man også lige have i erindring, fordi vi hjemtager selve rengøringen i bycenteret, fordi vi ikke mener, at den har været god nok. Det vil vi selv tage hånd i hanke om, og sådan kan man jo gøre op mange områder. En ting er afgørende for, om vi kan fortsætte vores velfærd i Ishøj, det er, at vi kan få nedbragt arbejdsløsheden. Ingen tvivl om det. Det er 100% nødvendigt, at vi skal finde nogle metoder til, at vi bare over en årrække, den skal være kort, kan halvere vores arbejdsløshed. Den er ikke på 12, den er på 9% i øjeblikket, men den er stadigvæk landets højeste. Sådan kan man godt sige det. Og det er vigtigt, fordi ellers mister vi de indtægter. Vi får heller ikke de refusioner ind mere, fordi det er mange hos os, der har været langtidsledige, og dermed ryger vi ned på en refusion på 20%, hvor vi i dag får 80%. Alt sammen ekstra kommunale udgifter. Der ligger en kæmpe udvikling, eller en kæmpe udfordring for Ishøj Kommune, således at der hele tiden er penge til at fortsætte den udvikling, at vi gerne vil have her i Ishøj. Så er det Poul Jørgensen. Ja, vedrørende de 18 stillinger, vedrørende lønreduktion og besparelser i det hele taget og rationaliseringer, så går vi ud fra det på det tidspunkt, at det var jo så ud fra det første inspirations- og sparekatalog. Det fremgik jo ikke specifikt et eller andet sparekatalog, vi mødte frem til forhandlingerne, at det var blevet reduceret til 5 eller 6 eller 8 stillinger. Men når man ser på bundlinjen, så er beløbene der. Så uanset hvad, at vi blev enige om, eller vi sad og forhandlede om, også alle partierne indbyrdes med Socialdemokraterne, så landede vi jo nede på det, der er status quo nu. Så det kan man sige, at vedrørende med det der med at bytte købmand, det her kender vi jo fra det forslag, der lige er kommet inden for regeringen vedrørende den milliard og en million, og som vi nu skal bidrage med vedrørende med, at vi har en anlægsudgift, der er for høj, og det skal vi så føre over til drift. Sådan kan man blive ved med at sidde og bytte på tallene hele tiden frem og tilbage. Og det har vi også gjort her ved de her forhandlinger, der har været her mellem partierne og så Socialdemokraterne. Så sådan er det. Men jeg vil gerne ligesom fremhæve lidt vedrørende med, når vi går ind for, at vi skal have en øget, kan man sige, besparelse i administration og alt muligt andet. Vi kan ikke se, at vi er tjent med som kommuner, som borgere, at vi ligger op på et årsværk, som blev reduceret fra det oprindelige 19,4, som vi var ude med. Så fik vi så at vide, nej, Poul Jørgensen og undertegnede
min gruppe. Nej, vi er nede på 18,3. Jamen, det er der stadigvæk for højt. Det er der stadigvæk for højt, at vi har 18,3 medarbejdere til at styre og finde og, tusinde indbyggere her i kommunen. Børn og voksne. Det er der for højt. Vi ligger alt for højt her i kommunen vedrørende sådan nogle ting. Vi havde det frem nede på vores budgetdebat nede på biblioteket. Det er så én ting. Så er der for os folkeskoler. Det svarer jo ikke rigtigt til de mål og de investeringer, vi gør. Der ligger vi også stadigvæk højt udgift per elev på nogle af 80.000 kroner per elev. Der ligger vi også i top. Men resultaterne, de står stadigvæk og mangler. Jeg vil ikke nævne de to specielle skoler, her, det, hvor der er, de har et hængeparti år efter år. Og når det er, vi går årene igennem, det ved borgmesteren, der har vi mødt frem for Dansk Folkeparti, og vi har fået indført øget dansk- og matematikundervisninger hver evig eneste gang, at vi mødt frem. Og i parentes vil jeg så bemærke, under den sidste folkeskolestrække, der havde vi ikke noget hængeparti, ligesom alle andre kommuner. Vi havde ikke noget efterslæb vedrørende undervisning, fordi vi var på forkant med det. Og det var simpelthen fordi, at vi igennem alle årene med Socialdemokraterne havde indgået de forlig vedrørende undervisning på dansk og matematik. Og det er jo det, vi stadigvæk satser på. Det er jo nøjagtigt lige det, det drejer sig om, når vi skal have vores 9. og 10. klasser ud på skolerne, og de skal ikke have erhvervspraktik. De skal ud og kunne læse en manual i løbet af ret kort tid. De skal have en inspiration hjemme fra folkeskolen og fra Ishøj Kommune vedrørende med at komme videre af vejen. Så sådan er det. Vi kan ikke blive ved med den ene gang efter den anden og se det store frafald på både erhvervs- og gymnasieuddannelserne. Lige så snart de forlader vores skoler i Ishøj, at så skal de så begynde forfra. De skal have støtteundervisning på gymnasier og erhvervsskoler og alt muligt andet for bare at kunne læse og forstå manualer og alt muligt andet, som er ret almindelig praktisk for at indgå en erhvervsuddannelse og komme videre i gymnasiet. Så det er en af de helt store punkter, sammen med, at vi som sagt, som jeg indledte med, at vi skal have en besparelse på vores administration og det. Lennart Nielsen er lidt inde på vedrørende med, hvordan står den økonomiske situation for Ishøj Kommune. Jeg benytter et ord, der er meget populært i disse tider, fremadrettet. Altså, det er jo lige meget, hvad det er, vi løber egentlig, så er alting fremadrettet. Men det dækker det. Hvad har vi egentlig af økonomiske midler at styre med fremad, så det er, at vi kan varetage de sociale forpligtelser, som vi har påtaget os som enige byråd gennem alle årene, over for vores børnefamilier og de ældre, og i det hele taget have for en god, sund økonomi, uden de store, kæmpe, store overraskelser. Og det bekræfter jo så netop det, vi har gjort det år efter år, at et enigt byråd, uanset hvad partikonstellationer der har været repræsenteret i Ishøj byrådet, så når man altid frem til en form for kompromis, som alle kan acceptere i et budget. Og det er jo en rigtig, rigtig god ting i sådan en lille kommune som den her, som er under en kraftig ekspansion, og så kan vi så sige, at de nye borgere, der kommer her til Ishøj, de lander, jeg vil ikke sige i smørhul, vedrørende adfærd eller økonomi eller noget andet, men de lander et sted, hvor der bliver varetaget nogle store interesser for den brede befolkning. Og det lægger vi jo alle sammen mærke til. Så det vil jeg lige nøjes med at komme med i første omgang i det her. Og jeg går derud fra, at der kommer nogle indlæg, så vi yderligere kan debattere de forskellige punkter, som partierne har kommet med. For jeg synes da nok, der skal være en vis form for afklaring, når det er, der sidder måske, nu skal vi nok ikke sige for meget, der sidder måske et par hundrede ude i byen og følger med i det her budgetdebat, der vi har her. Og der kan man nok sige, at interessen måske fra borgernes side skulle nok være lidt større. Jeg havde gerne set, at alle stolerækkerne der havde været fyldt op. Men sådan er det. Ja, tak. Jo, tak. Lennart Nielsen. Ja, tak. Det, der lige fik mig til at trykke mig ind på banen her, det var faktisk to bemærkninger, som borgmesteren kom med. Og det er jo korrekt, at vi i det nye budget har besluttet, at vi hjemtager rengøringen af Ishøj Bycenter. Så faldt der en bemærkning om, at det var simpelthen fordi kvaliteten af den nuværende rengøring ikke var god nok. Man skal jo bare huske på, at dengang vi udliciterede det her, eller gav det ud til en privat virksomhed, så var det nøjagtig samme begrundelse, at det rengøring ikke var god nok. Og derfor har vi jo også fra venstre side sagt, at det her det vil vi sådan set gerne være med til, men vi skal også være klar på, at det på et tidspunkt jo igen
kan gå ud til en privat virksomhed, som kan varetage det her. Fordi at det er jo som kommune, og det er det jo med alle de ydelser, som vi tager, hvor vi tager privat ind, der er det altså kommunens opgave at stille kravene og holde øje med, at de virksomheder, som vi har inde, lever op til de specifikationer og krav, som vi sætter til dem. Så altså, som borgmesteren siger, at alle anklager kommunen, jamen det er en kommunal opgave. Omkring ejendomsværdibeskatningen, som borgmesteren sagde, så er det jo korrekt, at der kommer en rapport i 2017, fordi man skal finde ud af, hvordan det her sådan er. Det har bare ikke rigtig noget med grundskylden at gøre. Det er ejendomsværdiskatten, som man skal finde ud af til 2017. Så grundskylden kunne man som Ishøj Kommune godt have gjort noget ved. Tak. Så har vi Ole Vedel. Ja, nu er der rigtig mange, der har talt om undervisningen og at vi læser en masse penge i vores skoler, og vi får ikke nok ud af det. Men spørgsmålet er, får vi ikke løftet vores unge mennesker, så de rent faktisk kommer ud med et væsentligt bedre resultat, end de kom ind med? Og så kan man jo sige, jamen, hvis de kom ind med dårligere forudsætninger end unge i gennemsnit ud over landet, så er det måske ikke så underligt, at de også kommer ud med dårligere forudsætninger, men de er stadigvæk blevet løftet. Når Poul siger, at de falder fra i store mængder på ungdomsuddannelserne, så er det i hvert fald klart i modstrid med de oplysninger, vi får fra vores lokale UU-center. Der har vi faktisk det laveste frafald i UU-centerets område, og det synes jeg, der er ganske imponerende, hvis man stadigvæk mener, at vores unge stort set hverken kan læse, skrive eller regne, når de forlader folkeskolen. Så må der jo være et eller andet andet, de kan, siden de kan holde sig fast i ungdomsuddannelserne. Samtidig er det selvfølgelig vigtigt, at vi stadigvæk arbejder på, at de kommer ud med det bedst mulige resultat, fordi nu har man hævet kravene til erhvervsuddannelserne for at komme ind. Man har hævet dem endnu mere, det tales der ikke meget om, for at komme videre fra grundforløb til hovedforløb. Inden længe, så kommer man garanteret til igen at tale om adgangskrav til gymnasiet. Fordi i øjeblikket så er det jo sådan, at der er adgangskrav for at komme på en erhvervsuddannelse. Det er der ikke for at komme i gymnasiet. Der skal man kun være erklæret egnet. Så der sker helt sikkert noget på det område, og det skal vi selvfølgelig være lydhøre over for. Men jeg tror i hvert fald ikke på, og det tror jeg heller ikke, der er ret mange her i salen, der tror på, at ved at skære i bevillingerne til skolerne, så får vi bedre elever ud. Ellers så kunne man jo starte med at skære i folketingspolitikernes løn, så fik vi vel nogle bedre folketingspolitikere. Så den tror jeg simpelthen ikke på, at vi kan få noget bedre ved at give noget mindre. Ja, tak for det. Tak for det. Det var måske en idé. Ja, I skal... Jeg har to tilbage. Vi har også været vidt omkring. Merete først. Jeg bliver nødt til at tage ordet for Poul. Jeg vender mig aldrig til din logik. Du bringer frem, at det er kritisabelt, at vi har den højeste pris for folkeskolen, og et øjeblik efter roser du Dansk Folkeparti for at have indført flere timer i dansk og matematik hen over en årræk. Det er jo derfor, vi har så høj en pris. Det er klart, at jo flere timer, der skal læses, jo højere bliver prisen, så det er faktisk dit ansvar, at prisen er så høj per elev. For det er Dansk Folkeparti, der har ønsket de flere og flere timer hele tiden. Det, som vi så til gengæld kan blive enige om, det er, at der skal være et bedre resultat, og det har Ole Vedel jo allerede så fint redegjort for, og han fik også taget ordet ud af munden på mig omkring frafaldet på erhvervsuddannelserne, så jeg stopper bare her med min forundring over din logik, eller mangel på logik hos nogen af os. Poul Jørgensen er logiker, det kan vi roligt blive enige om. Tre tilbage, det vil jeg meget gerne slutte, ellers må I skynde jer at melde jer, det er Jeanette først. Bare lige, at jeg vil sige, at det er jo ikke kommunen, der bestemmer, om vores elever skal i praktik. Det er faktisk sådan, at hvis vores elever bliver erklæret uddannelsesparate, så tilbydes man ikke praktikophold. Så det er ikke noget, vi bestemmer. Ja, to tilbage. Først John Nielsen. Ja, tak. Altså, lige slå en ting fast. Problemet er ikke, at vi betaler det, vi gør per elev. Problemet er, at vi får ikke nok for pengene. Og det er jo imponerende, at når man kigger på de såkaldte meget hårde adgangskriterier osv., der er, at der er så mange, der har et problem med at opnå en karakter gennemsnit på 2. Det burde være et fortal, der lå
og hang ned i den ende karakterskalaen. Og det er jo helt klart, at selvfølgelig skal vores elever blive så dygtige, som de kan. Og DF er jo ikke interesseret i at skære på skolerne, men vi vil meget, meget gerne have mere for vores penge. Vi vil gerne se nogle dygtigere elever. Og så må vi gå ind og kigge på, hvordan det så kan lykkes. Om det er, at vores lærere skal blive bedre, end de er, med noget efteruddannelse, eller hvad der skal til, det må vi så finde ud af i samarbejdet. Men der bliver ikke skåret, men vi vil være mere for pengene. Tak. Poul Jørgensen. Ja, tak. Jamen, jeg er rigtig, rigtig glad over det med regler, for Socialdemokraterne siger, at vi har et ansvar, og jeg personligt har et ansvar. Jeg sidder siden 96 og kom frem, som sagt, hver gang til budget vedrørende dansk undervisning og matematik. Så skyder Marita mig så i skolen. Det er sgu din skyld, at udgifterne er så store, fordi du har så mange timer. Nej, vi opfylder jo sådan set bare intentionerne i den altid gældende folkeskolelov. Det er jo der, den hænger. Og der har altid været de muligheder netop for at skabe noget efterundervisning, både i dansk og matematik og naturfag, fysik og alt muligt andet. En årgang, når jeg nævner med fysik, så blev det netop sagt for andre videregående uddannelser, hvor universiteter og alt noget, hvad man skal, jamen fysikkendskab vedrørende elever for at komme ind, den var så ringe, så det er, at man overhovedet ikke kunne uddanne nogen inden for de grene. Og det er jo så en katastrofe vedrørende vores udvikling. Det er så lige en parentesbemærkning vedrørende det. Men vi er rigtig glade for, at vi har haft den indflydelse også på undervisningsområdet igennem alle årene her i kommunen. Men som min kollega John siger, det er, at resultaterne står bare ikke i mål med investeringerne. Det gør det jo altså ikke, desværre. Og så siger man så, at der er ikke nogen, der skal bilde os ind, at vi har nogle forældre, som ikke sørger for, at deres børn er mindet for at få noget ganske almindelig indlæring. Hvad er det så, der er problemet? Ja, det må vi da analysere. Vi må da finde ud af, hvad er problemet, siden det er, at den tilgang til viden i klasserne igennem hele folkeskoleforløbet er så ringe. Det kan da ikke være forældrenes skyld alene. Jeg vil da ikke deltage i det der såkaldte, kan man sige, vedrørende mere at stille forældrene i gabestok og sige, I sørger sgu ikke for, at jeres unger får noget visdom eller noget andet og noget tilgang til at deltage i noget skoleundervisning. Det kan vi da ikke gøre. Det er jo menneskekraft, vi har, og det er da vores ressourcer, som vi bygger det på her i Ishøj. Sådan er det. Så der er noget helt andet fundamentalt galt. Og ja. Vi håber da ligesom alle andre, jeg er lige et øjeblik, borgmester. Vi håber da ligesom alle andre her omkring bordet, at den nye folkeskolelov. Ja, vi har ikke 3 minutters taletid, som I kan have sagt. Jo, det har man faktisk 2 minutter, det blev indført, når man tager ordet anden gang. Vi håber selvfølgelig ligesom alle andre her omkring bordet, at det er, at vi får løftet, kan man sige, niveauet, hvis man gider at høre efter, eller også kan man lade være. Løfte niveauet her i Ishøj, i skolevæsenet vedrørende vores elever, for I kan da ikke nægte andet, at vi har sgu da et problem. Ja. Ja, tak. Og den aller sidste er så Lennart. Du får lige lidt lyd. Ja, tak. Det er vel små 8-9 år siden, at vi begyndte at hæve timeantallet i folkeskolen til noget mere end det, der var minimumskravet. Og det der rigtigt, som Poul siger, hvor havde vi måske været, hvis vi ikke havde gjort det dengang? Nu gjorde vi det dengang. Det budget, der ligger nu, rører ikke ved budgettet for folkeskolen, så vi skal have noget mere ud af det. Og fra venstre side, der vil vi håbe, at den nye folkeskolereform, som nu har kørt et år, sammen med læretidsaftalen og alle de ting, og eventuelt også et udvidet samarbejde med forvaltningen, vil gøre, at man ude på de enkelte folkeskoler vil begynde at tænke lidt anderledes. Vi ved jo fra vores budgetaftale, eller budgetforhandlinger i hvert fald med flertalsgruppen, at der er jo et rådighedsbeløb ude i folkeskolerne, som man kunne tænke en smule anderledes, og måske prøve at undervise nogle elever, nogle børn, nogle klasser, på en lidt anden måde, end det man har gjort hidtil, i forlængelse af den nye folkeskolereform. Og det er i hvert fald det, som vi fra venstre side gerne vil, og derfor vil vi gerne have lavet nogle omrokeringer i forhold til besparelsesbudgettet eller udkastet, og kanaliseret nogle flere penge over til folkeskolen. Eller i hvert fald frigivet nogle penge. Og det var det, som vi gerne ville. Det kunne vi ikke komme i mål med. Men vi kunne forstå, at der var midler, og det håber vi, at forvaltningen
også udvalgene vil bruge tid at finde ud af, hvad man kan gøre der. Jo, det er rigtigt. Ja, tak. Vi er færdige med debatten. Og vi kunne fortsætte mange timer endnu, men det skal vi ikke. Så jeg siger tak for de mange indlæg, og selvfølgelig tak for opslutningen til budgettet. Det er dejligt at se, at vi har fået så godt et fundament, som kan bruges hele næste år. Tak for det. Indstillingerne for økonomi- og planudvalget er hermed godkendt. Tak. Så kommer vi til sag 211. Det er så grundskyldspromiller, og de er jo nævnt på forskellige vis. Der er flere slags. Det skal jeg ikke sige så meget om, men den vi snakker om er den grundskyldspromille, som er på 25 promille, og den er fortsat 25 til næste år. 25 promille. De øvrige er noget på landbrugsejendomme, erhvervsejendomme, om offentlige ejendommes forskelsværdi og grundværdi. Tak. Og så har vi sag nummer 212, kommuneskatprocenten. Og den bliver så, kan I se her, efter det, der er gjort op ved statsgarantien og selvbudgetteringen, en fordel stadigvæk til statsgarantien. Den er så ikke så stor, men altså usikkerheden ved at gå til det andet er enorm. Det er der mange kommuner, der har måttet satse eller sande, og så vi kører på det statsgaranterede udskrivningsgrundlag og skatteprocenten 25. Tak. Og så Ole Bækman. Kommentar til vores kommuneskatteprocent. Det er jo utrolig væsentligt at følge det her område med kommuneskatteprocenten, fordi vores indkomstskatteprovenu skulle jo meget, meget gerne stige, når vi får flere borgere til kommunen. Vi laver i hvert fald rigtig mange tiltag for at få flere stærke skatteborgere til kommunen, så vi netop kan øge vores indkomstskatteprovenu. Det er jo en af formålene med, at man laver de her sådan mange bygge- og anlægsprojekter, netop for at forøge det her, så der bliver nogle flere penge til at klare fremtidens udfordringer. Så det bliver interessant at følge indkomstskatteprovenyet og se, hvordan er stigningen fra de tidligere år, og den er ikke markant endnu. Jeg håber virkelig, at vi næste år allerede kan begynde at se en større stigning, end vi måske rent faktisk gør, fordi det er vigtigt, at vi får et ordentligt indkomstskatteprovenyet, så vi kan klare de mange udfordringer, som kommunen, som Ishøjs, med borgersammensætning, som Ishøj har i fremtiden. Tak. Ja. Det ser vi frem til. Tak for det. Skatteprocenten vedtaget. Og kirkeskatten, nu kommer der en ekstra skat, og den ligger jo på hele 0,9%. Til dem, der er medlem af Folkekirken, skal så betale det, der står her. Og kirkeskatteprocenten fastsættes til 0,9. Det er uændret. Tak. Nej, Poul Jørgensen. Ja, det er den lille sædvanlige drillekommentar, at jeg vil da opfordre andre trosretninger her i Ishøj til at konventere over til den kristendom og være med og bidrage, kan man godt sige, til vores fælles udgifter vedrørende både at vedligeholde vores kulturarv og alt muligt andet, som det er, der følger med, når det er, at man befinder sig i sådan et land som Kongeriget Danmark, hvor det er, at vi baserer vores samfund på den kristne tro. Ja, tak. Jeg tror, der var religiøst. Ja. Ja, sådan er det, må konventere. Tak. Den er vedtaget i sagen. Tak. Og så kommer vi frem til, så er vi færdige med de forskellige skatteting, og vedtagelse skatteprocent, og hvad der nu hører med her, helt til kirkeskatteprocenten er vedtaget, og budgettet er vedtaget, så økonomien er på plads, når vi nu træder ind i det nye år, om ikke så mange måneder. Tak for det. Så kommer vi til sag nummer 214, det er ophævelse af stoplovsafgørelser for Ishøj ved vejbidrag. Det er noget forfærdeligt noget, men det er jo det her vejbidrag, som på 8% til Ishøjs spildevand, som man har fastholdt, at bidraget skulle fastsættes til 4%, har vi jo sagt. Men det har så været i retten
været indbragt for landsretten, som afgjort af forsyningssekretariatet, som er et statsligt sekretariat, ikke har hjemmel til at fastsætte vejbidragets størrelse i den enkelte kommune. Og denne afgørelse er så anket til Højesteret af forsyningssekretariatet. Og fastholdes landsrettens afgørelse, så skal Ishøj Spildevand tilbagebetale det for meget opkrævede vejbidrag på 4,2 millioner til Ishøj Kommune. Men der forventes ikke afgørelse i Højesteret før medio 16. Ja, tak. Så har vi 2015, det er årsregnskaberne for de almene boligselskaber. Jeg vil ikke sidde og læse dem alle sammen op, men det ser jo positivt ud. Der er kun et enkelt boligselskabsafdeling, der har underskud. Og nogen er slet ikke parat til at kunne lave det, fordi de ikke er bygget færdigt endnu, eller ikke har kunnet aflevere et endeligt regnskab. Men det kommer senere, men vi har mange forskellige boligselskabsafdelinger efterhånden med alt det, der bygges. Og på nær en enkelt, det er nemlig afdeling 4 i Vildbanegård, der giver et stort underskud. Det skal der selvfølgelig kigges nærmere på, at det skal afvikles over nogle få år. Men det er selvfølgelig også nyt endnu. Men det kommer de jo ikke udenom. Det skal afvikles de kommende 3 år. Så økonomi- og planudvalg indstiller, at regnskaberne tages til efterretning. Det er den eneste kommentar, vi kunne have. Det vil være for afdeling 4 i Vildbanegård. Bemærkninger? Det har Ole Bækman. Det er bare lige en enkelt bemærkning, når man læser på tallene her og kigger på det sociale boligselskab Vildbanegård. Så hovedselskabet, de kommer ud med et underskud på næsten 1,5 millioner. Men alle afdelingerne kommer ud med et markant overskud på nær lige afdeling 4, som også borgmester nævnte. Så kan man jo undre sig lidt over, hvorfor kommer lige hovedselskabet ud med et underskud? Og hvad ligger der egentlig bag de der sådan, de tal? Er det på grund af hele reorganiseringen derovre og skift af... Det tror jeg godt, du ved. Det koster mange penge at skille sig af med en administrator og få en ny. Et nyt administrationsselskab. Det er det, der har du forklaringen. Ja, det tænker jeg. Jeg skulle bare lige have det bekræftet. Det har du hermed fået. Tak. Vi kan hurtigt gå til sag nummer 216. Der skal jo snart være folkeafstemning. En dag, hvor der er pensionistjulefrokost. Nemlig den 3. december. Så derfor er vi nødt til at finde et andet sted og holde folkeafstemning. Nej, spøg til side. Vi skal selvfølgelig have løst denne her opgave, og der er stillet op her bestyrelsen, og hvor det skal foregå, hvor mange forventede vælgere der er de enkelte sider, eller enkelte steder, og så også kan I se, hvor mange tilforordnede de enkelte partier kan stille med, og der skal stilles i alt 81. Og så er der formand for valgstyrene på Ishøj Forsamlingshus. Der er det Jeanette Mærklin for Vibe Homskolen, Lennart Nielsen, Gildbrugsskolen, Multisalen, Sejt Østkan. Viben, Gildbrug, det er Sejt. Og så Strandgårdsskolen, så har vi Ole Vedel Brandt, Ishøj Bycenter, eller hvor det bliver. Det er vist ikke fundet endnu. Kasper Bjerring. Så er der valgstyrer, mindst 2 fra hvert valgsted medvirker ved kontrol af brevstemmer, og der skal man udpege nogen, de enkelte partier. Og så i forbindelse med optællingen bagefter, der har vi så, ja, det er nogle enkelte, der skal være med der. Men det er, selvom en folkeafstemning jo ikke er en stor spiseseddel, men et sted, hvor der står ja og nej på cellen, så skal der alligevel bemandes så kraftigt, som det giver udtryk for her. Men afstemning i hjemmet inden valgdagen, hvis der er navne til stede, så kan man jo give dem her, eller bare komme med dem efter mødet her. Det er ikke alle partier, der har indstillet de navne endnu, men der er også tid til det. I skal bare være opmærksom på, at liste A skal stille med 3, og Venstre skal også stille med 3. Hvad siger du? Det er valggruppen. Det er valggruppen, ja. Ja, han behøver ikke komme med dem nu. Lennart? Ja, så kom med dem. Hold et. Kjeld Haik. Lige et øjeblik. Kjeld Haik.
H-A-I-C-K. Hold 2. Yes. Hold 2, det er Bent Hansen. Bent Hansen? Ja. Ja. Og hold 3, det er Knud Holmen. Undskyld, det er Jørgen Havgaard. Undskyld, ja. Hvad hedder han? Jørgen? Jørgen Havgaard. Havgaard, ikke? Ja, ja. Det er bare, vi havde også en reserve, hvis det var det. Vi har også de socialdemokratiske. Vi har også nogle socialdemokratiske, mener jeg. Værsgo, Marie. Ja, det har vi. På hold 1 er det Birgit Nielsen. Hold 2, Erik Neubert. Og hold 3, Hans Jellinghøj. Holdt, undskyld. Birgit Nielsen. Yep. Og økonomi- og planudvalget indstiller, at der afsættes 300.000. Der er jo ikke budgetlagt med mere end et valg. Det var folketingsvalg. Nu kommer der så en begivenhed til. 300.000. Det finansierer vi af økonomi- og planudvalgets pulje, der jo herefter udgør 5,2 millioner. Er der bemærkninger til den sag? Vi er selvfølgelig klar, som man nu skal være, til at sætte hele denne her afstemningshandling i gang. Der bliver skrevet til partierne om, hvor mange de skal stille osv. Det foregår ganske normalt, som det plejer at gøre. Tak. Så har vi sag nummer 217. Det er en praksisplan for Region Hovedstaden, der har været i høring. Og det vi går ind for her, det er jo, at der bakkes op. Kommunen bakker jo op og er positiv over for de ambitioner, der ligger i praksisplanen med den almindelige praksis. Men dermed ikke sagt, at vi ikke mangler læger, for det er jo faktisk det, vi gør. Og det er også det, der påpeges, at vi vil meget gerne have, at der kommer flere læger til Ishøj. Der kommer også nogle læger, der vil gå på pension. Og dermed forlader de steder ude i boligselskaberne, hvor de jo har haft praksis i mange år. Vi har mange læger selvfølgelig, eller mange patienter knyttet til lægehuset her i bycenteret, men det er slet ikke nok, så derfor skal der gøres en indsats for at få flere læger også til vores område. Og det er vi i en god dialog med regionen om, således at det forhåbentlig lykkes i de kommende år. Børneundervisningsudvalget og Social- og Sundhedsudvalget indstiller, at høringssvar til Region Hovedstaden angående praksisplan for almen praksis fra 15 til 18 godkendes, og økonomi- og planudvalget indstiller, at udvalgenes indstilling følges. Merete Amtissen. Det kan jo være, at det lyder som en lidt kedelig sag, det her med praksisplanen, men det er faktisk en rigtig vigtig sag for os her i Ishøj Kommune. Praksisplanen handler jo om de lokale praktiserende læger, og der har vi en udfordring her i Ishøj. Lige nu har vi 9 læger i Ishøj med hver 1600 patienter eller derover. Det vil sige, at en tredjedel af vores borgere i Ishøj kan slet ikke få en læge inden for kommunegrænsen. Men der er altså en hel masse ting, der fordrer, at kommuner og læge samarbejder. Og det vanskeliggøres, når lægen ikke kender til de kommunale tilbud. Og det kan jo være svært, hvis man er læge i Høje Taastrup at vide præcis, hvilke sundhedsforebyggende indsatser, der er i Ishøj Kommune, eller i Brøndby Kommune, eller i Vandsbæk Kommune, eller hvor patienten nu kommer fra. Så der er altså nogle alvorlige problemstillinger, som vi er nødt til at italesætte i forhold til regionen. Praksisplanens målsætning er, at der skal være en god og lige adgang til at få en praksiserende læge. Der er også en regel, der siger, at inden for en afstand på 15 km, så skal borgeren have mindst 2 læger at vælge imellem. Det er rigtig fint, men 15 km fra Ishøj, det kan være Høje Taastrup, eller Greve, eller Vandensbæk, eller Brøndby, eller Glostrup for den sags skyld. Og prøv at forestille jer at skulle afsted med et barn, der har 39,5 i feber og ondt i ørerne, og måske skulle skifte bus 2 gange for at komme til lægen. Det er jo en uholdbar situation for vores borgere. Så det er helt afgørende, hvis vi skal sikre en god og lige adgang til almen praksis, at der kommer flere læger til Ishøj Kommune. Der skal også være en høj kvalitet i opsporing og diagnostik og behandling hos de praktiserende læger. Det kan jeg kun være enig i. Men igen, hvis lægerne bliver presset på tiden, så går det muligvis ud over kvaliteten. Jeg håber det ikke, men man kunne da godt frygte, at det kunne gå ud over kvaliteten.
Jeg har i dag været til et møde med regionen og de praktiserende læger og kommunalpolitikere fra Vestegnen omkring det her problem. Og noget af det, som lægerne selv peger på, der kunne være en del af løsningen, hvis man skulle kunne rekruttere og fastholde læger på Vestegnen, det kunne for eksempel være, at man gav et differentieret honorar til, sådan så at de læger, der arbejdede i sårbare områder, som man kalder Ishøj og resten af Vestegnen, at de måske skulle have færre patienter per ydernummer end en læger, der arbejdede i de nordlige kommuner, hvor presset ikke var helt lige så højt. Jeg er egentlig helt ligeglad med, hvordan deres overenskomst ender med at komme til at se ud. Det, som jeg er optaget af, det er, at vi skal have flere læger til Ishøj Kommune, og vi skal have et godt samarbejde kommuner og læger imellem, sådan så at vores borgere de får de bedste tilbud, sundhedstilbud og forebyggelsestilbud. Ja, tak. Og så har vi Lennart Nielsen. Man kan jo overhovedet ikke være uenig med det, Merete siger. Jeg kunne sådan set godt tænke mig, nu kommer du jo fra det der sådan gode møde, du har været til. Hvad er regionens udsigter til at kunne servicere os og give nogle flere læger? Fordi et er jo, at vi har nogle ønsker, vi gerne have nogle flere læger. Og hvis vi havde læger nok, så ville patienttallet jo til vores læger jo falde. Men vi kan jo ikke engang få læger, så vi kan få det patienttal til at falde, så vi kan tilbyde vores egen borgere. Hvad, er det overhovedet realistisk, det her? Hvad er tilgangen af praktiserende læger? Ikke flere, så kan man rigtig svare. Jamen altså udmeldingen fra formanden for praksisudvalget var helt klar. Han sagde, jeg har ikke flere læger med til jer. Der er ikke flere læger at give af. Men jeg vil gerne snakke med jer om, hvordan vi kan samarbejde om at gøre lægernes liv lettere. Så umiddelbart så synes jeg, det er rigtig svært at løse den her problemstilling. Der er ikke udsigt til, at der nødvendigvis kommer flere læger til Ishøj. Der er sådan nogle prognoser for, hvor mange der bliver uddannet, og der vil være lidt flere ind over en årrække og sådan noget. Men et er, at de bliver uddannet, og de bliver klar til at praktisere medicin i kommunerne, men de skal jo også have lyst til at komme netop til Ishøj. Og der har vi en opgave som byråd at skabe et godt samarbejdsklima, sådan, så lægerne har lyst til at tage netop til vores kommune arbejde. Lennart igen. Jeg er viden om, at nogle af vores praktiserende læger, de er uddannelsesinstitutioner eller uddannelsessted for nogle af de her sådan, læger. Og hvad gør den praktiserende læge for, at den læge, som jo er i uddannelse og har sin træning herude, hvad gør man for at fastholde dem herude? For nogle af dem må jo på et tidspunkt blive færdige og være klar til at være praktiserende læge eller andet sted. Eller søger de et andet sted hen? Værsgo, Ole Vedel. Forrige uge, der var jeg ind og kigge på kalenderen hos min egen læge. Og hvis jeg stod og havde behov for et planlagt lægebesøg, så var der sørme 3 muligheder i december. Og det er jo simpelthen for lidt. Det dur jo ikke. Nej, nogen steder hen. Så jeg er da glad for, at vi hele vejen rundt er fælles om bekymringen. Og jeg vil da godt opfordre Merete til, at det tror jeg også på, at hun vil presse på lige så snart, at muligheden er der. Ellers så skulle jeg kende dig meget dårligt. Ja, Merete og Poul, så er der ikke flere. Værsgo. Jeg er ikke helt sikker på, om jeg forstod dit spørgsmål. Altså, det er jo ikke os som kommune, der kan sikre, at en læge han køber en praksis, der hvor han har været uddannelseslæge. Det er jo op til ham selv. Det at være praktiserende læge er jo et privat erhverv, kan man sige. Men jeg tænker, at vi godt som kommune kan være med til at gøre det attraktivt at være læge her. Vi kan for eksempel tilbyde at gå i samarbejde med at stille socialrådgiver til rådighed, som kan løse nogle socialmedicinske opgaver, så lægen ikke skal lave alt det arbejde, som ikke har at gøre med at behandle patienter, men altså med alt muligt administrativt arbejde og måske også nogle samtaler og nogle andre ting. Sådan et samarbejde kunne vi måske tilbyde, og på den måde gøre det mere attraktivt at være læge. Man kunne også måske lette en del af det sundhedsforebyggende ved at gå i et endnu tættere samarbejde end det, vi allerede har med vores sundhedspersonale her i kommunen. Og alt det er vi jo nødt til at drøfte. Og ham, der er formand for praksisudvalget, Per Seup, han skyndte sig at invitere sig selv til Ishøj for at høre om nogle af de idéer, vi havde til, hvordan vi kunne aflaste lægerne og gå i et tættere samarbejde. Og om det bringer flere læger hertil, det skal jeg ikke kunne sige.
En anden løsning på problemet, det kunne være, som man også har gjort på, jeg tror det er på Bornholm, hvor man har haft rigtig svært ved at rekruttere læger. Det kunne være, at man lavede et regionalt lægecenter, sådan, så det var regionen, der ansatte læger i et lægecenter, og ikke, altså, så det ikke længere var privatpraktiserende, men læger, der rent faktisk var ansat af regionen. Og det kunne jo godt løse et problem, men det bryder lidt med tanken om familielægen. Og jeg tror, at de fleste af os, vi kan godt lide tanken om, at det er den samme læge, vi går op til. Vi har haft den samme læge i rigtig mange år. Han kender vores sygehistorie, og han skal ikke sidde og læse op på journalen, hver gang vi kommer ind ad døren. Risikoen ved at have et regionalt lægecenter, det er, at lægerne måske er der et halvt år eller et helt år, og så rejser de videre til et nyt sted, og der kommer en ny læge ind. Altså, det vil sikre, at vores borgere kan komme til lægen rimelig akut, og at der er flere læger i kommunen. Men det vil også kunne betyde, at vi bryder med den der traditionelle familielægetanke. Og det er vi jo nødt til at drøfte, og det er vi også nødt til at drøfte med regionen. Hvad vælger vi? Hvad er det vigtigste lige nu? Om min egen tanke er, at det er rigtig vigtigt, at man kan få en tid hos sin læge i oktober måned, hvis det er i oktober måned, man står og har brug for det, og ikke i december, som Ole Vedbrandt han havde været ude for. Tak. Så har vi Poul Jørgensen. Ja, det er jo en stadig opgave for regionen at lægge pres på PLO, og PLO, det er jo ikke nogen terrororganisation i det her fornødvendelse. Det er de praktiserende lærers og organisation, og det har vi jo haft en problematik med gennem mange år. Inden vi fik vores lægehus herovre, der havde vi store problemer vedrørende med, at de allerede dengang nogle læger, der gik på pension eller noget, de kunne ikke sælge deres liberale erhvervspraksis, kan man sige, og i et af tilfældene, ved at i hvert fald efterfølgende, der kunne man kunne ikke sælge sin praksis. Der blev så indrettet til Lennart Nielsens orientering en cykelforretning i stedet for. Og det kunne vi jo ikke rigtig bruge til noget. Og så er vi søger uden for kommunens grænser for at få en læge. Og så kan man så sige, at jeg har personlig en læge over i Vandensbæk, og det var på grund af, at netop min læge han ikke kunne sælge sin praksis. Og der kunne ikke overhovedet stattes nogen erstatning, så jeg måtte søge til Vandensbæk og er ganske udmærket tilfreds med den læge derovre. Og så er det så, som vi også delvis har snakket om, det er, når man har de her konferencer med, kan man sige, Ishøjs læger, og man kan få udvidet området, kan man sige, i grænsetilfældene, hvor det er, at for eksempel min læge Mathisen i Vandensbæk, for at nævne hans navn, han har så også mange patienter fra Ishøj, at han også skal inddrage i den problematik vedrørende med udredning og alt muligt andet i en nærmere dialog med forvaltningen, og ligesom at få en tættere forhold, kan man godt sige, til de læger, som er i andre kommuner. Vi har også en hel del borgere, som frekventerer læger i Tostrup, og det er samme problematik. Men i det hele taget tror jeg, det er meget svært at få læger herude til Vestegnen. Og jeg tror, for at skære det ud i pap, at det er fordi, at vi har en patientmasse, som er meget vanskelig at have med at gøre. Vi lyder stadigvæk af den der form for, kan man godt sige, meget stor andel af patienter, der har diabetes, og de har livsstilssygdomme, så det basker derudad. Og jeg har nævnt det der med alkoholisme, det skulle jeg nok ikke have gjort forleden dag. Så påstår man jo så fra andre sider, at den er jo ikke så stor, som den har været. Men det nægter jeg sådan set at tro på, at det ikke er stadigvæk et stort problem her i Ishøj. Så det er nok det, at nogle af lægerne de, kryber udenom, at det er lettere at være i andre områder, hvor det er patientmæssende, ikke er så tung og kræver så store ressourcer for hver enkelt konsultation, at man går ind til. Her der bruges der i Ishøj og så vedrørende vores dårlige sundhedstilstand alt for lang tid i forhold til andre patientgrupper, som jeg vil ikke sige, at de kan lige gå ind ad døren, og så går de ud igen 5 minutter efter med en recept på 5 piller. Det er slet ikke det, det drejer sig om. Her der er det livsstilssygdomme, som selv, for eksempel diabetes, overvægt og dårlige nyrer, og den får ikke for lidt derude, som kræver den ene store udredning efter den anden, og det belaster jo så lægerne. Og vi er jo kun mennesker, og de vil jo gøre nøjagtigt det samme som os andre. Kan vi springe over, hvor gader er lavet, så søger vi til andre steder, hvor det er, at belastningen ikke er så stor. Sådan er det bare. Men regionen, de har en opgave, og det har de sammen med PLO, praktiserende lægers organisation. Og det er simpelthen det, det er. De skal ikke have nogen autorisation, uden det er, at de kan blive kanaliseret ud til de berørte områder. Og så vil jeg så sige, på landsbasis, der er det også galt på ude på øerne. Sådan er det. Ja.
Så har vi Lennart. Værsgo. Jeg tror, jeg vælger at holde mig til Ishøj. Fordi vi har en udfordring med læger, praktiserende læger i Ishøj. Og vi ved jo alle sammen, at vi lever længere og længere. Og et af de ting, som du sådan set sagde, at det var, at man kunne jo tilbyde de nye praktiserende læger noget hjælp, når de kommer. Jeg synes måske, at man skulle overveje fra regionens side, og det kunne man så også gøre via Marete, at man gik ind allerede nu, og så fik man en dialog med de nuværende praktiserende læger, som måske havde overvejet inden for en kommende årrække at gå på pension, at man udskød den pensions tilbagetrækning med et par år, ved at man gav dem netop den hjælp, som Marete kom ind og sagde, man kunne ansætte nogle folk, kommunen eller regionen kunne ansætte nogle folk, som man kunne sætte ud i de der sådan, lægepraksis, som vi havde. Og så kunne de altså varetage nogle af de opgaver, som man ikke nødvendigvis behøvede at være praktiserende læge for at have. Det kunne man allerede gøre nu til den nuværende lægegruppe, vi havde her. Og det kunne altså rent faktisk være, at vores læger så kunne nå et større antal patienter i løbet af en dag på klinikken, eller på klinikken, ved hjælp af den her sådan, nye form for personale, som de fik ind. Og det synes jeg måske, man skulle tage med, fordi det kunne altså være en idé. Vi kan ikke ud og skaffe nye læger. De hænger ikke på træerne, og der er ikke nogen, der kan skaffe dem. De kan ikke stampes op af jorden eller nogen steder fra. Det er uddannelse, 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 og så er det lysten til at være praktiserende læge, og ikke være et andet sted. Og derfor bliver man nødt til at gøre noget for de lægekonsultationer, vi har i Ishøj Kommune på nuværende tidspunkt. Og hvis det her det kunne hjælpe, og eventuelt få de praktiserende læge til at udskyde deres egen pensionering, så kunne det jo være en kæmpe gevinst for Ishøj Kommune. Og det kunne måske også lette deres hverdag. Ja, tak. Så slutter vi af med Merete. Værsgo. Jeg har to bemærkninger. Den ene er, at det er rigtigt, at det er de praktiserende lægers organisation og regionen, der har et ansvar for at løse det her problem. Men vi skal som kommune også gå aktivt ind i at løse det her problem, fordi ellers så bliver det, som det blev sidst, der var en lægepraksis ledig her i Ishøj, at så flytter man bare ydernummeret til en af nabokommunerne. Så vi kan ikke som kommune sige, at vi vil ikke være med til at løse det her problem. Vi overlader det alene til regionen og de praktiserende lægers landsorganisation. Vi skal gå med i løsningen af problemet. Så nu har jeg fundet de her tal på alkoholmisbrug, Poul, fordi du snakker tit om, at det er et stort problem i Ishøj Kommune. Og nu sidder jeg med Region Hovedstadens sundhedsprofil på side 73. Der kan du se et kort over, hvor at alkoholmisbruget er størst i Region Hovedstaden. I Ishøj Kommune der er problemet af borgere, som har et stort forbrug af alkohol, 6-8% af borgerne, sammenlignet med Gentofte, hvor man ligger på 11-14%. Det vil sige, at problemet med stort forbrug af alkohol er betydeligt mindre i Ishøj, end man ser i de nordlige kommuner og i kommunerne omkring København. Så det er faktisk et af de punkter, hvor vi ligger rigtig pænt i vores sundhedsprofil. Så søde Poul Jørgensen, vil du ikke godt lade være at fremhæve alkohol som et stort misbrugsproblem i Ishøj Kommune? For det er det ikke. Der er nogle alkoholikere, selvfølgelig er der i alle kommuner, men det er ikke det, der er den største sundhedsrisiko i Ishøj Kommune. Vi kan gå et par sider tilbage i sundhedsprofilen, og så kan vi kigge på andelen af store rygere i stedet for. Der har vi et problem, som er værd at tale om. Men alkoholmisbrug er ikke et alvorligt problem i Ishøj Kommune. Det er et alvorligt problem for de 6-8%, der har et alkoholmisbrug, men det er ikke et voldsomt problem. Ja, debatten er slut. Jo. Den er slut. Nej, det får du ikke lov til, for jeg sluttede før. Så vi tager indstillingerne, godkender indstillingerne, både fra fagudvalgene og så selvfølgelig også fra økonomi- og planudvalget. Tak. Så vil jeg sige det til dig. Så kommer vi til sag nummer 218. Godkendelse af praksisplan for fysioterapien. Den kører også med her. Samarbejdsudvalget i Region Hovedstaden vedrørende fysioterapi har enstemmigt godkendt praksisplan for fysioterapi 2015-19. Og forud for dette så har det været en høringsrunde, og på baggrund heraf blev praksisplanen tilrettet. Og den nye praksisplan for fysioterapi indebærer ikke nogen umiddelbare ændringer for Ishøj Kommunes arbejde med træningsområdet, men det fremgår, at det anbefales, at det, der hedder praksisk konsulentordning, undersøges i planperioden med henblik på udbredelse af ordningen til også at omfatte vederlagsfri fysioterapi og
ridefysioterapi. Det indebærer muligheden for en fælles finansieret praksiskonsulentordning for tilskudsberettiget og vederlagsfri fysioterapi og ridefysioterapi undersøges i planperioden. Og det har været behandlet i børneundervisningsudvalget og social- og sundhedsudvalget, der indstiller, at den godkendes, og at Ishøj Kommune stiller sig positivt over for kommende drøftelser af en fælles finansiering af praksiskonsulentordningen, også fuldt af økonomi- og planudvalget. Bemærkninger? Ikke tilfælde, vi godkender indstillingerne, så kommer vi til børne- og undervisningsudvalget, Jeanette Mærklin. Distrikter til skoleåret 16 og 17. Med udgangspunkt i antallet af kendte skolestarter til skoleåret 16 og 17 samt de vedtagne kriterier for fleksible skoledistrikter havde administrationen udarbejdet forslag til to modeller for regulering af skoledistrikterne til vores møde i børneundervisningsudvalget den 15. juni. På mødet blev det besluttet, at der udarbejdes en model 3 som erstatning for model 2 og at model 1 og 3 blev sendt til høring eller udtalelse i skolebestyrelserne sammen med et notat, der beskriver de mulige konsekvenser af de to modeller. Model 1 og 3, det er vedhæftet dagsorden, og ja, sammen med notatet angående mulige konsekvenser. Det fremgår af modellerne, hvordan børnehaveklasserne fordeles mellem Ishøj Skole, Vibeholm Skole, Gildbro Skole, Stranker Skole samt Vejlebro Skole. De foreslåede modeller for distriktregulering for skoleåret 16 og 17 er udarbejdet med udgangspunkt i styrelsesvedtægten, antallet af kendte skolestarter til skoleåret 16 og 17, samt de vedtagne kriterier og forudsætninger, som fremgår af vedhæftet notat om kriterier og forudsætninger for fleksible skoledistrikter. I vedhæftet bilag vedrørende vejflytninger vises, hvilke matrikler, der bliver berørt. De vedhæftede kort viser ændringerne i distriktsgrænserne i de to modeller. Model 1 og model 3 har været til udtalelse i skolebestyrelserne på Ishøj Skole, Vibeholm Skole, Gildbro Skole, Stranker Skole og Vejlebro Skole. Skolebestyrelsen på Vibeholm Skole udtaler, at de overlader prioriteringen til de berørte skoler, mens de øvrige skoler alle peger på model 3 som den bedste løsning. Udtalelserne fra skolebestyrelserne er vedhæftet dagsordenen. Derfor indstiller børne- og undervisningsudvalget af model 3 godkendes i byrådet. Ja, vi hører, om der er bemærkninger. Ikke tilfælde. Indstillingen godkendt. Du går bare videre. Så har vi forslag til en revideret styrelsesvedtægt for forældrebestyrelser i dagtilbudene. På børne- og undervisningsudvalgsmødet den 15. juni besluttede udvalget at sende reviderede styrelsesvedtægter for forældrebestyrelser i dagtilbud i høring i dagtilbudenes forældrebestyrelse i perioden 16. juni til 1. september. Styringsvedtægter indeholder retningslinjer for valg til forældrebestyrelsen, deres opgaver og kompetencer, mødevirksomhed, dialog med børne- og undervisningsudvalget, forretningsorden med mere. De nuværende vedtægter blev godkendt fra 2006. Administrationen har udarbejdet forslag i dialog med lederne. Lederne har haft et ønske om at revidere styringsvedtægterne, da de nuværende vedtægter indeholder en række uklare punkter, blandt andet omkring valg til bestyrelsen. Forslaget indeholder i hovedpunkter følgende ændringer. I de nuværende vedtægter er antallet af forældrerepræsentanter 5-8. Antallet af forældrerepræsentanter foreslås at være 5 eller 7, så der ikke opstår stemmelighed. På grund af dagplejens størrelse foreslås her 5 kandidater. Det foreslås, at antallet af medarbejderrepræsentanter er 2. I de nuværende vedtægter kunne antallet være højere eller lavere, afhængig af dagtilbudets størrelse. Det foreslås, at forældre med børn i dagpleje bliver valgt for 1 år ad gangen, da børnene kun er i dagpleje i maks 2,5 år, og for tiden så er man valgt for 2 år ad gangen. Der er tilføjet en beskrivelse af fredsvalg, det vil sige, hvis der er enighed blandt de opstillede kandidater om bestyrelsens sammensætning. Der foreslås en mere præcis beskrivelse af antallet af stemmer til forældrepar med flere børn indskrevet i samme institution. Forældrepar har tilsammen det antal stemmer, som svarer til antallet af børn. Afsnittet rådgivende organer ændret til dialogmøder. Afsnittet beskriver, hvordan forældrebestyrelsen og dagtilbudenes ledere kan indkaldes til dialogmøder med børneundervisningsudvalg om spørgsmål af fælles interesse. Herudover er opbygningen af vedtægterne gjort mere logisk, ligesom der er lavet en række sproglige tilretninger. Der er modtaget høringssvar fra alle forældrebestyrelserne.
Høringssvarene er vedhæftet. Forældrebestyrelsen i Elverhøj ønsker, at der udarbejdes en vejledning, der beskriver bestyrelsens opgave omkring arbejdet med principper. Dette ønske efterkommes ved, at der udarbejdes en vejledning med eksempler på principper. De indkommende høringssvar giver ikke anledning til ændringer i styrelsesvedtægten. Børne- og undervisningsudvalget indstiller, at den reviderede styrelsesvedtægt for forældrebestyrelser i dagtilbud godkendes. Tak. Bemærkninger? Ikke tilfælde. Indstillingen godkendt. Og vi kommer til klima- og miljøudvalget 221. Sejt Øskan. Ja, tak. Det drejer sig om sag nummer 221. Risikostyringsplan Køgebugt mod oversvømmelser fra havet. Endelig vedtagelse af risikostyringsplan for Ishøj Kommune, beredskab, sikring og forebyggelse i forbindelse med oversvømmelseshændelser fra havet. Klima- og Miljøudvalget vedtog på møde den 15. oktober 2014, at administrationen bemyndiges til at sende forslag til risikostyringsplan i 6 måneders offentlig høring og forelægge den endelige plan til byrådets vedtagelse inden den 22. oktober 2015. Forslaget til risikostyringsplan blev sendt i offentlig høring den 22. december 2014 og forelagt klima- og miljøudvalget til orientering den 21. januar 2015, hvor udvalget anmodede administrationen om at udarbejde en pixie-udgave, som sammen med planen har ligget tilgængelig på kommunens hjemmeside. Ishøj Kommune er udpeget af staten til at udarbejde en risikostyringsplan på baggrund af EU's oversvømmelsesdirektiv. Ishøj er som lavtliggende kystkommune særligt følsom for ændringer i havvandsstanden og har store værdier knyttet til kystområdet. Der skal inden 22. oktober 2015 udarbejdes en risikostyringsplan med henblik på beredskab, sikring og forebyggelse i forbindelse med fremtidige oversvømmelseshændelser fra havet. Planen skal revurderes og ajourføres hver 6. år. Den offentlige høringsperiode for risikostyringsplanen er afsluttet 22. juni 2015 og har ikke givet anledning til kommentar. Der er så et lovgrundlag, det er EU's oversvømmelsesdirektiv, forpligter Danmark til at udarbejde et risikostyringsplaner for risikoområder. Og vi er så en af de 22 kommuner, der er udvalgt til det her. Klima- og Miljøudvalget indstiller, at risikostyringsplanen godkendes, og Økonomi- og Planudvalget indstiller, at Klima- og Miljøudvalgets indstilling følges. Bare lige et par kommentarer til sagen her. Selve risikostyringsplanen, som der står i teksten, har været tilgængelig, og den er også blevet vedlagt som bilag, som er på 32 sider og mere detaljeret. Så er der den her pixie-udgave på cirka 9 sider, hvor man kan hurtigt danne sig et overblik over planens indhold. Risikostyringsplanen, den skal jo sætte fokus på for at sikre kommunen ved indsatser før, under og efter en hav oversvømmelse, så det er meget, meget vigtigt, at vores kyster, de bliver kigget godt efter. Og så er det sådan, at kommunen vil så vidt muligt indarbejde selvfølgelig kystbeskyttelse i den naturlige omgivelser, så der også skabes mere værdi for borgerne. Og borgerne skal selvfølgelig inddrages i de forebyggende indsatser. Og borgerne og erhvervslivet bliver selvfølgelig også oplyst om risikoen for havoversvømmelser samt deres ansvar og hvordan det kan handle i en sådan situation. Ja, tak. Ja, tak. Er der bemærkninger til det? Det er jo vigtigt at have styr på det, så vi ikke bliver oversvømmet. Det er vigtigt. Det er der ikke... Jo, Poul Jørgensen har. Ja, hvis det kan i uge komme nogen byrådsmedlemmers hukommelse, så har jeg slået på mange gange her efterhånden i de senere år, vedrørende strandparken og de diger, vi har derude. Der sker jo en nedslidning af naturlige årsager, bølger, vind og vejr og alt muligt, og der er visse steder, har jeg påtalt den ene gang efter den anden, at der vil være dannet huller i forreste klitrække. Og det er jo sådan, at bagved der er der sådan en form for nød, diger, kan man sige, der skal opsummere det vand, der eventuelt skyller igennem. Men det, jeg vil ind på, det er selve vedligeholdelsen af det.
Og det står Strandparken jo for, også rent økonomisk. Så det er jo noget med, at man skal jo hæve sit medlemsbidrag vedrørende med vedligeholdelse. Det er jo ikke alene det med, at vi skal have nogle kanaler rundt omkring arken og alt det der hulihej. Men vi skal også simpelthen beskytte de kulturværdier, som bliver skabt derude. Og det skal vi have gjort ved, som sagt, at diger og alt muligt andet, det bliver ajourført. Jeg vil jo ikke nægte og andet at sige, at jeg kan da huske dengang, vi ikke havde Strandparken. Og det var i 64-65 eller sådan noget. Der havde vi en stormflod. Og der vendte vandet op fra den Botniske Bugt. Den har jeg stået på i nordøst igennem flere dage, og tvunget vandet, kan man godt sige, op i den Botniske Bugt. Pludselig ligger vinden sig, og så vender fossen tilbage. Og der stod vandet op til Køgevejen. Det var sådan om eftermiddagen, når jeg skulle hente mit barn nede på Rosenvangen, der roede man rundt i robådet. Ja, og jeg kunne ikke hente Charlotte, hun var deponeret dernede på dage. Det havde vi sådan set også meget glæde af på det tidspunkt. Men jeg vil så sige, at det kunne så ske, og det var dengang, vi ikke havde Strandparken. Og det skal altså udbygges dernede, og det er jo så op til formanden for Strandparkens bestyrelse, som er borgmesteren, og sørge for, at der bliver tilflyttet nogle penge, og så er, at vi kan få gjort noget ved det. Københavns Kommune har jo gjort det ude i Amager Strandpark. Der udvider man jo konsekvent hele vejen igennem langs Øresundskysten. Så vi er også ligesom lidt bagefter. Os, der færdes nede i Strandparken, har jo lagt mærke til, at der sker ikke rigtig noget vedrørende digerne. Det kommer der måske til nu, ifølge den her oversvømmelse profeti. Ja, tak. Ja, tak. Så er det Lennart. Det, der får mig ind, det er jo... Altså, Strandparken er jo kunstigt... skabt, og man må sige, at åbningen ind omkring bagved ved havnen gør jo, at hvis vandet stiger, så løber vandet den vej ind. Så de diger er jo ikke dem, der skal tage fra her. Det er langt vigtigt, at vi også får sikret inde bagved, fordi det er der, problemet sådan set opstår. Det er jo ikke strandparken, den bliver skyllet væk, sådan som det er lige her nu, når der kommer noget. Men vandet vil altså gå ind bagved, og det er den inderste kystsikring, som vi skal tænke på fremadrettet. Og det er vigtigt, at vi får den ind i her, fordi det er der, problemet kommer. Strandparken er bare pynt i den her sammenhæng her, og når vandet stiger, så er pynten væk. Jamen, det er da rigtigt, hvad du siger, Lennart. Og jeg skal lige sige med Strandparken, I skal ikke forvente, der kommer flere midler der i de næste par år. Strandparken har lige måttet betale alt det, de skylder til København og Frederiksberg, 5 millioner. Så der er faktisk et underskud på driften, som kommunerne bliver bedt om at fylde op her inden jul. Og Greve er med i det. Og som borgmesteren sagde til mig, det skulle jeg ikke forvente så meget af, for hun skulle nedlægge et par skoler. Så var det nok ikke populært at komme og bede om penge til Strandparken. Og det viser lidt om tingenes tilstand i øjeblikket, så det måske kun er 4 kommuner, der bliver tilbage og skal betale til det. Og hvis det skal opfyldes, som Poul Jørgensen siger, der er ikke noget problem i øjeblikket, skal jeg lige sige. Men man følger meget digernes erosion, som man siger. Specielt i Brøndby er der et problem. Ikke i Ishøj eller Vandensbæk. Heller ikke omkring Hundighavn, altså Greve. Men så skulle vi tredoble vores beløb til Strandparken, og det tror jeg ikke er særlig populært i de respektive byråd lige i øjeblikket. Så vi må klare os indtil videre med de midler, vi har, og så følge den masterplan, som Strandparken har. Den burde også være god nok. Vi kan så være glade for, at vinden, hver gang der har været problemer, sidst var det jo op ved Jyllinge, at vandet gik ind og oversvømmede. Der var vindretningen ikke sådan, at den kom ind til Køge Bugt. Men hele tiden skal det forbedres, hele tiden skal det forbedres, fordi en dag, når man bor så tæt, mange mennesker så tæt på et stort hav, så må man være forberedt på, at der kan ske sådan nogle ting, og det er også derfor, at de her planer mod oversvømmelser fra havet er så vigtige hele tiden at gå efter, og så sørge for at udbedre de skader, der er. Sejt Øsken. Altså, nu har borgmesteren selvfølgelig redegjort for Strandparkens situation, men du kan også se den i den PIX-udgave, at det er faktisk Strandparkens IS, som har ansvar for vedligeholdelse. Og omkring digerne og nabokommunerne, det ved du jo, det kan du også se her i den her. Men ja, jeg skal undlade at se mere. Tak. Ja, tak. Ikke flere bemærkninger, men vi siger tak for risikostyringsplanen,
Sådan en er desværre nødvendig, kan man sige. Tak. Vi godkender indstillingerne i sagen. Og så kommer Social- og Sundhedsudvalget 2022, Merete Amdissen. Ja, det drejer sig om en midtvejsevaluering af et projekt, der hedder Ung på Vej. Byrådet bevilgede i august 2013 midler til projektet Ung på Vej som et pilotprojekt, hvis formål var at afprøve nye metoder til at få unge med massive fysiske, psykiske og sociale udfordringer tættere på uddannelse og beskæftigelse. Det drejer sig om unge i aldersgruppen 18-29 år. Projektet løber i perioden fra marts 14 til december 16, og vi er midt i projektforløbet, og derfor så er der nu en midtvejsevaluering til politisk behandling. I Ung på Vej der arbejder man tværfagligt og helhedsorienteret, og det betyder, at der er nedsat et fast tværfagligt projektteam, der består af sagsbehandler fra Jobcenter Vandensbæk og borger- og socialservice her i Ishøj. Der er en mentor, en hjemmevejleder samt en koordinator. Og i det her tværfaglige team, der samarbejder man om at få iværksat de rette aktiviteter, der kan bidrage til, at unge mennesker kommer tættere på uddannelse og beskæftigelse. Teamet mødes en gang om ugen, og det er med til at sikre, at de mål og de indsatser, der bliver sat i værk for den enkelte borger, også rent faktisk lykkes. Metodisk arbejder man ud fra en kognitiv og løsningsfokuseret tilgang, hvormed borgeren selv skal sætte mål og også på den måde tage ansvar for sin egen udvikling. De foreløbige erfaringer peger på, at Ung på Vej virker. Der er sammenhæng i de indsatser, som de unge mennesker tilbydes, og der er en fælles metodisk tilgang til borgeren, og der er enighed om de mål. Det vil sige, at det unge menneske er også selv enige i de mål, der bliver sat for vedkommende. De nuværende konklusioner er, at Ung på Vej formår at rykke aktivitetsparate unge tættere på uddannelse og beskæftigelse, og det var så også de mål og succeskriterier, som vi havde sat op. Vores langsigtede mål var, at der skulle være 80-100 borgere, der i løbet af projektet, projektperioden skulle igennem Ung på Vej. Per 1. august 2015 har der været indskrevet 62 unge, så allerede efter halvandet år er man godt på vej imod måltallet på de 80-100. Succeskriterie nummer to var, at 60% af dem, der kom igennem projektet, skulle være aktivitetsparate. 9 unge, det vil sige 33% af de aktivitetsparate, der har afsluttet Ung på Vej, er gået fra at være blot aktivitetsparat til rent faktisk at være uddannelsesparat. Og heraf er de 5 af de unge startet i ordinær uddannelse. Derudover er der yderligere 3 unge, der var uddannelsesparate ved indskrivningen, som også startede i ordinær uddannelse. Succeskriterie nummer 2 var, at der skulle være en yderligere afklaring. 11 unge er udskrevet til et andet tilbud, mens 11 unge er udskrevet til behandling. Den primære årsag til udskrivningen har været, at de unge har haft så massive udfordringer, at de ikke har kunnet deltage i de aktiviteter, der har været tilbudt i Ung på Vej. Ung på Vej har på den måde været med til at afklare de unges ressourcer og udfordringer, fagligt, såvel som psykiske og sociale. Det betyder, at størstedelen af de unge, som er blevet udskrevet for Ung på Vej, er blevet afklaret og kommet i et passende tilbud og motiveret til behandling, hvis det er det, der har været brug for. Tidligere har mange af de her unge været uden indsats fra jobcentret, hvorfor det er positivt, at så mange af de unge er kommet videre i det tilbud, der er rigtigt for dem. Succeskriterie nummer 3 var, at målgruppens sociale, personlige og faglige færdigheder skulle styrkes. Ung på Vej har udviklet et progressionsværktøj, som er medvirkende til, at den unge lærer sig selv bedre at kende og understøttes, sådan så at den unges sociale, personlige og faglige færdigheder bliver styrket. Social- og Sundhedsudvalget indstiller, at midtvejsevalueringen af Ung på Vej godkendes, og vi foreslår, at projektet gøres varigt fra budgetperiode 2017 og indarbejdes i budgettet med finansiering af eksisterende midler på beskæftigelsesområdet. Det skal vi så, eller vi har modificeret det lidt, fordi i forbindelse med den endelige evaluering i 2016, der tager vi endelig stilling til, om projektet gøres varigt. Økonomi- og planudvalget indstiller at følge Social- og Sundhedsudvalgets indstilling. Vi synes jo allerede, at det peger på, at projekt Ung på Vej er en succes. Og når vi har noget, der rent faktisk er en succes, så skal det ikke blive ved med at være et projekt. Så skal det gøres til en del af vores daglige drift. Fordi vi har alt for mange projekter, der ligger og flyder rundt, og de skygger for hinanden. Så hvis det her fortsætter med at være en succes, og hvis vi når de måltal, som vi har sat op, så foreslår vi i Social- og Sundhedsudvalget, at vi gør Ung på Vej til en permanent del af vores drift for unge, der er langt fra arbejdsmarkedet og uddannelsesmarkedet. Ja. Det kan man ikke sige. Hvad hedder det, Mån? Arbejdsmarkedet. Uddannelses- og arbejdsmarkedet. Ja, det er det vel. Vigtigt. Ja. Godt.
Ja, tak. Lennart? Ja, tak for det. Marita har jo redegjort for den lange tekst, der er. Der, hvor jeg sådan set trykker mig ind, det er lidt grundet den indstilling, som er kommet nedenunder der. Den kan godt være lidt tvetydig, eller vi skriver det samme flere gange i hvert fald. Og det kan godt være, når vi har evalueret det, så vi skal overveje, i stedet for sådan, som der står, at vi vil indarbejde det i næste års budget. Men vi skal evaluere det, så skal vi overveje på baggrund af det, om man kan indarbejde det i budget 17. Og derfor så skal man måske, der er sådan lidt dobbeltkonfekt i noget af de linjer, der står omkring indstillingen dernede. At man omformulerer den. Ja, det synes jeg. Ja, bliver du færdig, Lennart? Ja. Tak skal du have. Jo, men altså, det er jo fremragende projekt, det her. Så selvfølgelig er der ingen tvivl om. Når det kommer op igen, så skal man da ved til at gøre det permanent. Det tror jeg, at alle går ind for. Ja, I skal først evaluere, det er klart. Merete? Altså, Lennart har jo ret så langt som til, at vi jo ikke på nuværende tidspunkt halvvejs i projektperioden kan sige, at vi vil gøre det permanent. Det kan vi først, når vi evaluerer det endeligt i foråret 16. Og så er det der, vi tager stilling til, om det skal være en del af driften. Men allerede nu peger det jo på, at det er den vej, det går. Men beslutningen om at gøre det permanent skal først træffes i foråret 16. Det har du kommentar til, Lennart. Fordi at, i bund og grund, det står der jo også, at nogle af vores unge har jo været via jobcenteret, og nogle af de her sådan, unge skulle vel jo have været afhjulpet i vores jobcenter. Og det er jo det, som vi kan se, som Ishøj Kommune ikke har været lykkes særlig godt, og som det har været med nogle andre initiativer, som vi har taget og taget hjem til kommunen. Det drøftede lidt tidligere, blandt andet med noget stofmisbrug. Så viser det sig, at når vi laver projekterne hjemme i vores egen kommune, og de unge ikke har så langt til det, så kommer de, og så ser det ud som om, at det også giver gavn. Og det er jo det, der kan tale for, at det her sådan, det skal fortsætte. Men vi må holde os til det, som vi også har besluttet i Social- og Sundhedsudvalget, at vi evaluerer det igen om et halvt år, og så overvejer, hvordan skal det se ud, og hvordan skal vi køre videre med. Skal det også ligge der, hvor det ligger? Der er mange ting i det her. Tak, Ole Vedel. Nu er vi jo rigtig gode til her i Ishøj, og synes, at jobcenteret i Vallensbæk ikke gør det godt nok, og det vil jeg da også sige, det gør de langt hen ad vejen ikke. Men jobcentre overalt, vil jeg sige, de sender unge, der viser sig at have massive sociale problemer, massive psykiske problemer, massive misbrugsproblemer, ud i uddannelse med et uddannelsespålæg på. Så derfor synes jeg, det er rigtig, rigtig positivt, at vi har et projekt, hvor vi kan samle op på de unge, som tydeligvis ikke er i stand til at gå i gang med en uddannelse, ikke er i stand til at varetage et job på nuværende tidspunkt. Og jeg håber da, at det ikke smuldrer fuldstændig ud, så vi må sige, nej, det duede ikke, og det ville da undre mig rigtig meget med så positivt, som det ser ud nu. Ja. Tak skal du have, Ole. Jamen, vi afventer, men der sker mange positive ting vedrørende det her. Det er der heldigvis, kan man gøre en indsats, og det er da godt at se. Tak for det. Vi følger indstillingerne i sagen. Så kommer en valgprocedure for udsatterådet 2023. Merete? Ja, på sidste byrådsmøde besluttede vi, eller var det forrige byrådsmøde, der besluttede vi i hvert fald, at vi skulle etablere et udsatterråd her i Ishøj Kommune. Og i forlængelse af det, så skal vi jo også finde ud af, hvordan vi udarbejder en valgprocedure. Det er så det, der ligger i sagen her. Der er beskrevet og udarbejdet en procedure, som dels beskriver, hvordan medlemmerne vælges, og dels beskriver, hvordan vi får udbredt budskabet om udsatte rådet til udsatte borgere, og også får de udsatte borgere til at interessere sig for rådet og dets arbejde. Valgproceduren er forelagt Social- og Sundhedsudvalget til godkendelse, og det er vedhæftet i sagen. Og Social- og Sundhedsudvalget indstiller, at valgprocedure til Ishøj Kommunes udsatte råd godkendes. Og i forbindelse med byrådsbehandling af punktet, så skal vi også vælge de to byrådsrepræsentanter, som skal sidde i udsatte rådet. Og jeg ved ikke, skal jeg sige, hvem der er indstillet til? Jo, det kan du så godt. Altså, den socialdemokratiske gruppe indstiller, at det bliver mig, der repræsenterer Socialdemokraterne, og DF indstiller, at Poul Jørgensen repræsenterer DF i udsatte rådet. Tak. Vi godkender det, som man siger. Det har vi hermed gjort. Til udsatte. Og så kommer
Der kommer 224, det er åbne efterretningssager, det er sagerne 225-30. Bemærkninger til dette? Ikke tilfælde, at vi slutter forhandlingerne for i aften, de åbne forhandlinger, og jeg siger tak til de tilhører, der har været der. Tak til seerne på TV Ishøj. Der var jo mange spændende sager, som blev afviklet i god ro og orden. Tak for det, og tak for i aften.